På listen over militære efterretningsmæssige fiaskoer, og nok nummer to på top to over israelske militære efterretningsmæssige fiaskoer, så tror jeg, at det, vi så her til morgen, vi optager lørdags aften sen eftermiddag, i morges på 50-årsdagen for Yom Kippur-krigen, den vil komme med. Det er chokerende, at Hamas har kunne gennemføre så massivt et overfald på Israel med tusindvis af raketter og sandsynligvis hundredvis af infiltratorer, der er gået over grænsen fra Gaza og ind i Israel og har myrdet og taget gidsler, uden at den israelske efterretningstjeneste har været forberedt på det. Jeg tror, det kommer bag på alle, der kommer traditionen tro tvivlsomt til at blive nedsat en særdeles grundig israelsk kommission, der kommer til at uddele skyld og ansvar, som historien også har vist. Men der er ikke nogen tvivl om, at det her er klart på samme niveau, eller i hvert fald i nærheden af, hvad der skete op til Yom Kippur-krigen, hvor det jo som bekendt lykkedes flere arabiske lande overfald i Israel. Som du nok har gættet, så lytter du til Udstuen. Ja. Det er Mikkel Andersen, du kunne høre der, chefredaktør med Kontrast, og jeg er Niels Jespersen. Ja, og det skal jo siges, vi har jo lavet den her sådan lidt improviseret, og det er med lidt anderledes udstyr, i stedet for at bruge vores trofaste røde optager, røde procaster, mixerpult, så bruger vi en Zoom-mikrofon. Så hvis lyden er lidt dårligere, end hvad du er vant til fra vores utrolig raffinerede studie på Udstuen, så er det altså derfor. Det er ikke fordi, vi i solidaritet skal sidde i et eller andet en kælder i Esterot og glade som om, at den er optaget under svære omstændigheder. Nej, det vil man sige, men det er godt nok. Altså på sin vis tror jeg, at det her det er meget svært at sige lige nu, fordi vi sidder jo sådan og forholder os til ting, der i allerhøjeste grad udfolder sig, mens vi taler. Altså, ja, men jeg kunne godt have en mistanke om, at det her for den israelske psyke næsten på sin vis kan blive. Jeg ved ikke, om det vil være en Yom Kippur, men jeg har en mistanke om, at det kan blive en anderledes, meget slags alvorlig traume, fordi man kan sige, at Yom Kippur, der var selvfølgelig en eksistentiel trussel, fordi det er klart, at det var nogle trods alt større arabiske hære, som forsøgte at rykke ind og havde som med indblik på, om muligt at udslætte Israel totalt. Men det var trods alt en konventionel militær konflikt. Det vi sidder og ser nu, og som man kan se udspille sig på diverse videoklip, der kommer ud, det er jo noget, der ligner en dårlig horrorfilm, etnisk udrensning osv. Jeg har lige 10 minutter før vi startede med at optage, set, hvordan Hamas gik fra hus til hus i en eller anden sydisraelsk by, og simpelthen skød ind af vinduerne, og tydeligvis havde gjort deres bedste for at udslætte folk. Og det er jo noget, der taler ned i den israelske psyke på en måde, som jeg tror for. Det er svært at sætte sig ind i. Altså, nu har jeg beskæftiget mig med Holocaust, og synes jo også, at israelsk historie er ekstremt interessant, og kan godt lide Israel også, så det er jo ikke nogen tvivl om, jeg taler ud fra et relativt pro-sionistisk perspektiv. Men jeg tror, der er en meget særlig ting, fordi den her eksistentielle frygt for udslettelse, for pogromer, for folkedrab, for at man ikke kan gå i fred, at man ikke kan leve i sikkerhed, jamen det er jo det, der er selve rationalet bag Israels oprettelse. Og nu ser man altså på israelsk jord, jeg tror ikke, det er sket siden 1948, at du har set den her slags israelske byer, der reelt bliver erobret, muligvis kortvarigt. Jeg er ret sikker på, at den israelske her vil gøre deres bedste for relativt hurtigt at få befriet de her sydisraelske byer. Der kommer nok også til at være en del Hamas-folk, som kommer til at dø i den proces. Men ikke desto mindre er der altså de sejre, som arabiske lande har haft tidligere, har jo altså været på tidligere erobret jord. Det her, det er Israel proper. Det er inden for 1948 grænserne. Det tror jeg er noget, som vil sende langt dybere rystelse, sådan hvad skal man sige, gennem den israelske psyke, igennem den selvforståelse, som man har som Israel, der skal være det her nationale hjem for jøderne, det sted, hvor man kan undslippe pogromerne i Østeuropa, Europas historiske antisemitisme og de hændelser, som det er de fleste bekendt op gennem det 20. århundrede, Sarens forfølgelse osv. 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 Nu kan man så se, at i Israel selv, der er jødiske borgere ikke i stand til at kunne leve i fred i deres hjem. Der kan komme palæstinensiske terrorister og skyde dem, mens de er på vej til arbejde, mens de er på vej til skole eller forskellige andre ting. Og det tror jeg kommer til at have nogle uforudsigelige konsekvenser også. Altså, jeg er i tvivl om, hvad der kommer til at ske herfra, fordi jeg tror, at Israel kommer til at føle behov for at svare meget, meget håndfast igen på det her. Og det er jo ironisk nok, jo, og det tænker jeg også, du har et perspektiv på, at det er jo formodentlig noget af det, som Hamas på sin vis også, og det er jo ret kontraintuitivt, men det er jo formodentlig det, de håber på. Ja, det vil jeg gerne vende tilbage til, men jeg vil først starte med at sige, at jeg er meget enig med dig. Altså, forskellen fra Yom Kippur-krigen for 50 år siden er, at det er jo ikke nogen eksistentiel
trussel mod Israel. Altså, der er ikke nogen grund til at armere deres atombomber. Altså, i Yom Kippur, der frygtede man jo rent faktisk, at de arabiske kampvogne ville nå til Tel Aviv, og det kom de jo slet ikke i nærheden af. Altså, det var jo en krig, der primært foregik i Sinai-ørkenen og op i Golanhøjderne op mod Syrien. Altså, områder, hvor der ikke rigtig var israelske civile, altså, der var civile israelske tab, det er slet ikke det, og nok også flere, end der kommer til at være i den her krig. Og ja, det er også, det man kan sige, det var, at meget hurtigt indskydes, det er selvfølgelig, at hvis de arabiske lande havde vundet i 73 eller 67, så er jeg ret sikker på, at de ikke bare havde sagt, okay, nu charter vi nogle skibe, og så sender vi jer tilbage til Østeuropa og til Vesteuropa, og hvor I nu ellers kom fra, og så tager vi det her land i god ro og orden. Jeg er ret sikker på, at vi har set noget tilsvarende, men det kom jo ikke dertil. Det er det sådan. Helt enig. Har I tænkt noget om Madagaskar kunne være en løsning for jer? Nej, men jeg er enig med dig, Mikkel. Min pointe er bare, det er forskel fra 73, det er, at sådan, det er jo ikke sådan, at de her, hvad kan dreje det sig, måske 500 eller sådan nogle blinker. For israelerne estimerer, de sidste estimater, jeg så på Twitter fra en semi, jeg tror, det var en semi-officiel kilde, var de mener, det er omkring 1000, der har været inde. Men det er jo ikke, altså 1000 Hamas-militante, som kommer til at kunne tage sådan større støttepunkter i Israel. Det er rent terrorbrigader, det her. Men det, der så også er anderledes, synes jeg, end 73, det er netop, at det er i, altså Israel proper, det her. Altså, det er sådan, det er virkelig hjertelandet, det foregår i. Jeg tror, det billede, den video, der gjorde størst indtryk på mig, og som jeg også tror kommer til at gøre stort indtryk på mange israelere, det er faktisk ikke dem, du refererer til, hvor israeler bliver hævet rundt i gaderne, dræbte israeler, men også til fangetagen som trofæer. Det er heller ikke, hvor de ligesom går fra hus til hus og viser billeder af dræbte israelske civile og dræbte soldater. Det er det her billede fra, det er nok fra Esterot eller en af de her landsbyer nede sydpå, altså hvor der er hundredvis af israeler, der bare løber ud over en mark. Altså de spæner, det er ørken faktisk, i panik for at slippe væk. Og det er sådan noget som, altså det er sådan en østeuropæisk pogrom, et til et, altså sådan nu kosakkerne kommet til landsbyen, og der er jeg meget enig med dig, altså hele Israels setopfattelse er, at de skal kunne beskytte sig imod de ting, og jeg tror sådan set for, altså jeg er slet ikke Israel-ekspert, jeg har beskæftiget noget med Mellemøsten, men ikke så meget med Israel, men jeg tror den der Masada-tilgang, den der med, at last stand, nu så du skal måske lige redgøre for eventuelle historieløse. Det kan være, der er andre, der kun har en bachelor i historie, så du må hellere lige... Til ære for de kandidatløse. Altså, Masada er den her berømte fæstning i det gamle Judæa, som romerne belejer i evigheder. Det ligger op på et bjerg, og da de så endelig kommer derop efter flere år, de her romer, så alle jøderne slår sig selv ihjel, at begå selvmord, fordi de ligesom ikke vil... De vil hellere dø end leve under romerske herredømme. Og det er sådan et symbol på den her sådan israelsk-jødiske psyke, at man er ikke bange for det der med nødvendigvis at ofre sig, man er ikke bange for at være den sidste, der kæmper osv., men det her med panik og vild flugt, altså det tror jeg bare, uden at have nogen sådan speciel adkomst til jødisk kultur, jeg kender en del jøder, tror jeg ligger meget dybt, og derfor er jeg også enig med dig, at der vil være et ekstremt stort behov for hævn, og for at få genoprettet en normalitet hos jøderne. Og nu kom jeg slet ikke ind på, hvad der kunne være det intuitive. Jeg ved ikke, om du lige vil tage over og komme ind, inden jeg går videre med det. Altså hvis du tænker på i forhold til hvad der er det kontraintuitive, det er jo, at man kunne godt have en formodning om, at Hamas' gode scenarie, og det virker jo, ud fra hver militær logik virker det jo skørt, men det vil jo faktisk være, at Israel rykker ind i selve Gaza-striben. Og her skal man måske, jeg ved ikke, om jeg lige skal give et hurtigt ris af, jeg tror, at de fleste har sådan en idé om, at de ligesom har en idé om, hvad der foregår i Israel. Men, det er jo lidt komplekst, og folk bruger det tit sammen. Man kan sige, Israel er et ret lille land, det er på størrelse med Jylland-ish. På højre side, øst for Jerusalem og i retning af Jordan, der ligger Vestbredden. Og det er jo sådan det her besatte område, som Jordan oprindeligt havde kontrol over, men mistede kontrollen med i 1967 i Seksdageskrigen. Det er det ene område. I det område på Vestbredden, der er Fatah og PLO-grupperingerne. Fatah er PLO og sådan et par plyorganisationer, og Fatah er det parti, som Yasser Arafat var formand for, som er et nationalistisk primært parti, som var stået for den oprindelige intifada tilbage i 80'erne. I Gaza, som ligger i det sydvestlige hjørne, altså ud mod Middelhavet, ned mod Egypten, som er et meget lille, sådan rektangulært formet område, er kontrolleret af Hamas, som er en islamistisk terrororganisation. Det er den anerkendt som af EU, USA og forskellige andre, og det mener jeg, hvis begrebet skal have nogen som helst betydning, så er det en ikke
Det er ikke sådan et forsøg på at være sådan fælden værdidom over den. Det er sådan, som Hamas fungerer. Det synes jeg selvfølgelig også bliver tydeligt i dag. Og Hamas er jo altså grundlæggende set islamistisk. Altså deres rationale bag deres hele virke, det fremgår også af deres charter, det er, at man ønsker den totale befrielse af det område, som er besat af det her, så vidt jeg husker, de kalder den sionistiske identitet, de kalder det entiteten, de kalder det selvfølgelig ikke Israel. Men jeg tror, at det, som Hamas, og det, der er sket, det er, at under Ariel Sharon tilbage i slutnullerne, der rømmede, eller start 10'erne, det kan jeg faktisk ikke huske, men det var deromkring, der rømmer Ariel Sharon, som ellers er den her højreorienterede tidligere og meget højt dekorerede israelske general, rømmer bosættelsen. Der var israelske bosættelser i Gazastriben. Der var en besættelse af i hvert fald dele af Gazastriben på det tidspunkt. Det rykker. Det trækker israelerne sig ensidigt ud af. Og laver så et større hegn omkring hele Gazastriben og siger derudover, at nu må I altså ligesom passe sig selv. Det, der så sker, det er, at der kommer også de her raketangreb fra Gaza fortløbende. Og det er et fænomen, vi ikke ser fra Vestbredden i overhovedet samme grad. Det er et Hamas-fænomen. Problemet er, at Gazastriben er ekstremt tæt befolket. Den er det meget, meget tæt. Det er egentlig, altså vi siger, at man taler om Gazastriben, og så taler du om Gaza City, altså eller Gaza By. Men det er sådan lidt en tilsnigelse, fordi hele området er sådan en kontinuerlig, næsten sammenhængende bebygget område. Og det er det strikhandsområdet. Ja. Bare mest ind på Langeland. Ja, det kan man sige, men igen, også tættere befolket. Der er en del, jeg har hørt flere, der siger, det er det tættest befolkede område i hele verden. Det er det ikke, men det er meget tæt befolket. Og det har Hamas jo altså brugt utrolig lang tid på at befeste til og forberede til en potentiel invasion på det her tidspunkt. Det vil blive enormt dyrt for Hamas og for den palæstinensiske civilbefolkning. Det at føre, det kan du fortælle meget mere om, men jeg tror roligt, jeg kan sige, at det at føre krig i et ekstremt tæt befolket byområde indebærer ufattelig store tab. Altså det vil det næsten uanset, hvad du gør. Og problemet er også, hvor skal eventuelle flygtningestrømme fra Gaza tage hen? Ja, der er en stor Sinai-ørken, som man kan komme ind i, hvor der ikke er noget vand, men der står så nogle egyptiske vagter. Ja, altså det skulle forudsætte, at egypterne var villige til at tage imod dem, men det kan godt være, at egypterne på en god dag er villige til at erklære deres solidaritet til den palæstinensiske sag i sådan nogle floromvundne vendinger, selvom Egypten jo altså har sluttet fred med Israel. Men problemet er, at de vil ikke tage imod 2 millioner palæstinensiske flygtninge. Det var aldrig nogensinde sket. Så det er et... Og så kan man spørge, hvorfor pokker vi Hamas så være interesseret i det? Jamen det er jo grundlæggende set, fordi at Hamas for dem fører jo ikke en konventionel krig. Det er de ikke i en position til at gøre. Det ville de sikkert gerne, hvis de kunne, men det kan de ikke. Israel er langt, langt stærkere, men de kan føre en krig om hearts and minds. Og der vil deres kalkyl jo formodentlig være, at de ikke alene kan påføre israelerne relativt store tab på deres militær, men også at den aktion, vi fører til store palæstinensiske tab, og dermed flytte sympatien over på palæstinensernes side. Det vil i hvert fald, det kan jeg jo selvfølgelig ikke dokumentere. Det er jo en motivanalyse, som jeg foretager på vegne af Hamas. Men jeg vil gætte på, at det er den mest plausible. Så hvis det som Hamas skal give mening, det tror jeg, det gør. For ingen tvivl, altså de er jo sådan lidt den første generation, kan man sige, islamistisk bevægelse. De er sådan, kan man sige, startede en 20 år før, sådan som islamisk stat og sådan ting. Det gør altså også, at de er så nogle gange lidt mere sådan rationelle. Ikke? Jeg kan forsvare dem på nogen måde. Men de har for eksempel også en idé om, at altså de vil ikke nødvendigvis sige, at vi skal slå alle jøder ihjel. De vil mere sige, at vi skal have en muslimsk stat, og så skal jøderne være der som Jimmy og folk, der betaler skat. Nogle, der er sådan andenrangsborgere, som kan blive diskrimineret imod. Men de behøver ikke nødvendigvis blive myrdet alle sammen. Men altså, det er bevidst. Altså, når man ser de her videoer, der kommer frem, så har de jo i hvert fald nedkæmpet en enkelt israelsk kampvogn, så muligvis med drone. Der ligger faktisk et billede, eller en video, hvor de kaster granat fra en drone ned på en israelsk Merkava-kampvogn. De har også taget en hel del køretøjer, og de har også dræbt en del israelske soldater, og når de filmer de der israelske soldater, mange af dem har undertøj på. Altså, sådan, de har lige noget for deres frakvest og deres hjelm på, men de er stadig undertøj, og det tyder jo bare på total overraskelse. At ikke alene har den israelske efterretningstjeneste, militær efterretningstjeneste, har svigtet big time, men at det også lykkes dem at infiltrere så tæt på de her militære poster, som jo har masser af sensorer, deres egen droner og natkikkerter og vagtposter og hvad ved jeg. Og alligevel er de blevet overløbet og lader ikke til at kunne gøre nogen stor modstand. Men Hamas-folkene er heller ikke gået efter militære mål, de er gået bevidst efter civile mål, og det giver jo ikke nødvendigvis nogen mening sådan rent militært, kan man sige, fordi at, altså, det gør det ikke sværere for israelerne nu at mobilisere og sende en masse soldater ned, som du selv siger, de skal nok få has på de der Hamas-terrorister relativt hurtigt. Selve pointen med det er netop at
skabe den her skræk og rædsel, altså prøve at provokere, tror jeg, den israelske opinion til at kræve hævn i sådan et massivt omfang, og så tage de her gidsler, for de her gidsler er for det første en stor propagandasejr for Hamas, men de er også enormt nyttige som bombeskjold inde i Gaza by. Ja, som altså primært vil jeg jo gætte på som forhandlingsobjekt. Det er jo det, vi har set før. Altså, Hamas har jo målrettet, og det er et stort problem for Israel, fordi man kan sige, at en anden del af sådan den israelske selvforståelse er, at man ikke svigter nogen, og det kommer til at give nogle forfærdelige dilemmaer i den kommende tid. Fordi, altså jeg ved ikke, hvor mange gidsler, der er taget, men jeg har i hvert fald set videoer af 7-10 stykker eller sådan et eller andet alene, så det er formodentlig i et tocifret antal, hvis ikke flere, det ved vi simpelthen ikke. Det er givetvis et virkelig markant antal. Ja, altså så hvad vil man, altså, og dem vil Hamas jo drevent kunne bruge i alle mulige sammenhænge. Altså vil man true med at dræbe dem, det har man ikke rigtig gjort tidligere, der har man brugt dem som forhandlingsobjekter primært. Ja, det her gør man, det har man Hamas faktisk ikke gjort. Nej, vi har ikke set sådan nogle islamistat henrettelsesvideoer, men altså man kan jo sige, i den forventede eskalation, som vi kommer til at se i det her, der bliver det jo interessant at se, hvordan man vil vælge at bruge dem, ikke? Men man kan sige, altså nogle af de islamiske teologer, som Hamas abonnerer på, var også nogle af dem, der var ude at tage afstand, for eksempel islamisk stat, og sige, altså jeres måde for eksempel at slå shiitter ihjel, eller dræbe krigsfanger, det er ikke islamisk. Men altså, alting kan eskalere. Israelerne militært set er enormt overlegne, især fra luften, men de er faktisk ikke nødvendigvis særlig dygtige til sådan noget bykamp, eller jo, de er dygtige, det er slet ikke det, men dem de er op imod er også bare virkelig dygtige, og der har været to krige, en i 06 i Libanon, og så i 14, Protective Edge, hvor israelerne henholdsvis går ind i det sydlige Libanon, som også er ret tæt bebygget, og så i Gaza i 14. Og det går faktisk ikke så godt for israelerne, som mange havde regnet med. Altså, de når ikke i nærheden af alle de mål, de egentlig havde. Samtidig så tager de markante tab, altså markante fra israelerne, det er måske noget med, at de slår 10 Hezbollah-soldater, eller 10 Hamas-soldater ihjel for hver, at de mister deres soldater. Men det er slet ikke et regnskab, israelerne, de er villige til at acceptere, og faktisk heller ikke kan acceptere, for der er altså 10 gange så mange af de andre. Og der er ingen tvivl om, at det er altså noget, som Hezbollah og især Hamas har lært rigtig meget af det. Altså i 14 blev stor del af Gaza beskadet og ødelagt, og det er bygget op igen, men det er altså bygget op som en stor fæstning. Altså der er tunneller over det hele, hver eneste bygning, ikke hver eneste, men bygningerne er lavet til, at der er falske rum, der er steder, man kan kaste granater ned. Altså det er virkelig bygget ud fra en idé om, at man skal kunne forsvare det her. Så det bliver noget af det sværeste for israelerne at gå fysisk ind og ødelægge de her våbenlager og få fat i de her Hamas-krigere. Samtidig nu kan jeg så sige, at de har også de her menneskelige skjold, som de kan benytte sig af nu. Det er så ekstremt tæt befolket, så selvom man virkelig prøver at gå til det med kirurgisk præcision, så er der ikke noget scenarie, hvor man ikke kommer til at slå ufattelig mange civile ihjel. Og så kan man sige, hvorfor ønsker Hamas det her? Fordi de prøver at lokke israelerne ind i den her bykamp, hvor de er langt mere jævnbyrdige, end de er i sådan det lidt mere tyndt befolkede sydlige Israel. Altså bud kunne jo være, at lige nu er der ved at være en en alliance de facto imellem Saudi-Arabien og Israel, vendt mod Iran. Det er jo også her, mange spekulerer i, har iranerne noget med det her at gøre? Og der spekulerer de muligvis i at provokere israelerne til at have så hård en fremfærd i Gaza, begå krigsforbrydelser, at det vil lægge et pres på Saudi-Arabien for ikke at indgå den her aftale med Israel. Og det, der taler for det, er måske allerede, at Saudierne har været ude lidt og sige, jamen alt det der, det er bare jødernes egen skyld. Det vil jeg nok sige, det skal Saudierne sige. Altså, jeg tror ikke, at man får held med det, fordi Saudierne, altså generelt set, så giver andre araber ikke særlig mange fucks, for at citere vores udenrigsminister, for palæstinenserne, men saudierne er i hvert fald dem, der aller færrest. Så det tror jeg slet ikke, det påvirker deres tilgang til det her. Men det skulle måske være det, som var Hamas' tankegang, og som også kan være iranernes. Ikke? Men det er jo så det, der kan også være farligt det her, fordi så kan det jo lynhurtigt eskalere til en større krig i Mellemøsten. Altså lige nu, vi kan se, hvor meget skade Hamas alene kan gøre. Hamas er overhovedet ikke formidabel i forhold til Hezbollah, som de fleste analytikere regner med, er langt mere militær slagkraftige. De holder sig indtil videre i ro, men altså... Ja, og så dog ikke. Vi har set nogle enkelte forlydende, og det skal jo siges, vi optager her klokken 7:30 ish lørdag aften, så det, ja, jeg skal ikke sige med sikkerhed, at om det er noget, der kommer til at eskalere, eller om det er bare sådan et grænseskirmishes, men vi har i hvert fald set, at der er
motorcykler, der angiveligt er blevet beskudt fra nogle Hezbollah-soldater, som er kommet kørende ned af bjergene der. Men jeg ved ikke, om det er noget, der eskalerer, men altså Hezbollah har jo været ude at sige, og det er jo sådan lidt ironisk, at jeg ved ikke, om det har været Nasrallah eller hvem det egentlig var, men der har været et kommuniké, hvor de har sagt, at det er blandt andet for at beskytte de hellige religiøse steder, altså det vil jo så primært være Klippemoskeen, at de mener, at den her aktion er retfærdiggjort. Der kunne man selvfølgelig være ondskabsfuld og sige, at det kan være, at Israel så forbereder nålestiksoperation for, men det vil selvfølgelig være utrolig usmageligt at inddrage det i den debat. Men altså, men ja, det er rigtigt. Altså jeg ved ikke, jeg sidder og tænker på, det, for mig at se, vil det være næsten umuligt at forestille sig, at iranerne, som jo trods alt er dem, der primært forsyner Hamas med deres mere avancerede missilgrej. Altså, at de ikke har været som absolut minimum orienteret om det her. Altså, det ved jeg ikke. Det er jo dig, der har arbejdet med den slags ting. Men jeg vil da tænke, vil man ikke lige sige, at... Jo, men det gør også bare... Altså, det, som har været succes med det her, mener jeg, er overraskelsesmomentet. Og det må jeg sige, det er jeg overrasket over. Altså, for 1000 Hamas-krigere... som jo på en eller anden måde, det kan godt være, at de ikke lige har vidst, hvad det var for en dato, det kan godt være, at de ikke lige har været sådan, men de virker altså sådan okay motiveret, mange af dem. Det er ikke sådan nogle komplette fodboldhooligans, man har sendt ind over. At man har haft så stort et setup, at man har, og det ved vi jo også, altså nu går israelerne ind og bomber i vildskab i Gaza by, og det er jo også noget, som man ved, altså det vidste Hamas jo godt ville ske, så derfor har Hamas jo også trukket deres våbenlager væk, og de har flyttet deres ledere, altså de har gjort en masse forskellige... Ja, deres øverste ledelse, skal jeg jo sige, sidder jo formodentlig i Katar. Ja, ja. men de har altså en masse kommandører, men jeg siger bare, at du kan ikke lave en militær operation på det her niveau, uden at der er rigtig mange mennesker, der ved det. Fordi at selvom du ikke skal med ind over grænsen, jamen, så er der stadig nogen, der skal have nye støvler, eller ammunition, eller et eller andet. Altså sådan, det er ligesom ringe i vandet, hvis du kaster en sten. Altså sådan, det kan altså ses, det giver rystelse, seismiske rystelser at lave en militær operation på den her størrelse. Og at det ikke er gået op for israelerne, det er virkelig et efterretningsmæssigt fiasko, vil jeg sige, som en, der kender lidt til den verden. Som en, der har soppet i den lave ende af den dybe stat. Men jeg tænker umiddelbart også, at... Men pointet er bare, at hvis de skal involvere iranerne, så er der bare endnu større chancer for, at det her bliver opdaget, fordi israelerne har rigtig gode kilder, også blandt iranerne, og også i Hezbollah, måske bedre end de har hos Hamas nede i Gazastriben. Så det kunne jo være et årsag til ikke at involvere sin partner, men altså, iranerne er ikke dummere, når de nok skal sådan rimelig hurtigt sætte sig i den her situation og tænke, okay, hvad kan vi ud af det? Mm. Men ja, det er jo rigtigt. Altså, jeg tænker, hvis man ser på, hvor... Altså, mit gæt vil jo være, det ved vi jo, det er jo ikke noget, Israel ligefrem sådan udtaler sig om, men der er jo ikke nogen tvivl om, at Israel er ekstremt stolt, og også ofte med rette over deres efterretningstjenesters, hvad kan man sige, egenskaber og evner i forhold til de her ting. Og jeg synes jo, det vilde her er, for jeg vil jo tænke, jeg vil intuitivt i hvert fald formode, at Gaza, som jo trods alt har været, altså... et sted, som Israel faktisk har haft kontrol over på et tidligere tidspunkt, som grænser op til, til Israel selv, og hvor man har, hvad kan man sige, mulighed for at kunne opdyrke kildenetværk over meget, meget lang tid. Altså, det er jo der, jeg tænker, at den store fiasko må være, ikke? Altså, man må jo regne med, altså det er jo trods alt relativt ofte, at Hamas henretter folk, der er mistænkt for at være israelske kollaboratører, der er jo sikkert sågar nogle af dem, der faktisk er det, ikke? Hvordan kan det næsten altså gøre? Altså, det er jo blandet, fordi de gør det. Altså, de er ret dygtige til det. Og det er jo sådan et eller andet form for, det er jo ikke smagfuldt at sammenligne mennesker med viruser og sådan ting, men der er jo en eller anden evolution over det her, ikke? Men altså, Israel har jo sådan slået generationer af mere eller mindre kompetente, både terrorister, men også bare sådan folk, de kunne lide ihjel, og det har jo så efterladt nogle af sådan, de aller mest brutale og også dygtige mennesker. At tage sådan en bevægelse som, hvad hedder det, som Fatah for eksempel, eller gammel PLO, de var måske ret korrupte, mange af dem, så man kom ret langt med også at bestikke nogle af dem. Hezbollah kører en virkelig, virkelig tight, veldrevet organisation, men altså, de gør det altså stadig et land som Libanon, der har 1000 forskellige sektor, og er enormt splittet på kryds og tværs. Altså, der er altid masser af folk, selvom man ikke kan få Hezbollah-folk til at stikke hinanden i ryggen. Det plejer nu ikke at være noget problem med araber generelt. Så kan du få andre mennesker til at stikke dem i ryggen. Men altså, lige præcis i Gaza, altså, sådan der er bare rigtig mange sunni-muslimer, de bor rigtig, rigtig tæt, og Hamas kører det der shit virkelig, virkelig tight.
Med det sagt, så jeg deler af din undren. Altså, der er stadig masser af fattige mennesker, der er stadig masser af fault lines, der er stadig masser af folk, der uvenner over tusind forskellige ting. Og det er bare noget, israelerne historisk set har været enormt dygtige til at udnytte. Jeg læste et sted, at israelerne sagde, altså jo, altså F-16-flyene var virkelig, virkelig vigtige, og deres luftstyrke var enormt god, men libanesiske kvinders skønhed og arabiske mænds, mangel på selvkontrol, det var egentlig det, der havde reddet Israel, og det de mente med det, det var, at de hyrede nogle meget, meget kønne kvinder fra Libanon, og så fik de sådan nogle officertyper til altid at tale over sig, når de lå der og kyssede og delte en cigaret og sådan ting der. Og det kan godt være, at det bare ikke lige virker på Hamas, mens at det var en kæmpe succes mod syriske og egyptiske officerer i 70'erne og 80'erne. Men det gode, altså det store spørgsmål, som jeg tænker på, der vi kommer til at se nu, der er jo selvfølgelig, altså hvilke, om der er nogle eksterne operatører, der bliver involveret i det her. Altså som nævnt har der angiveligt været udvekslet nogle skud med nogle Hizbollah-folk på nordgrænsen, men ja, det kan også bare være en slags overspænding i situationen, så hvem ved. Men jeg tænker, og så kan vi jo spekulere i, hvad der kommer til at ske både med Iran og Saudi-Arabien osv., men på den korte bane er der jo i hvert fald en ting, vi kan være ret sikre på, det er, at Israel kommer til at agere og altså at slå hårdt igen på det her. Men hvad er det egentlig for et spillerum, de har? For det er måske lidt i tvivl om, hvis man... Altså fordi, hvis man ikke accepterer, at Israel går ind i Gaza-by, hvad er det så egentlig, man har som alternativer udover at oprette eller at vende tilbage til den status quo, som var det, der førte til den situation, som vi har set nu, ikke? Altså, jeg har tænkt over det her med, og også diskuteret med folk på Facebook, der det med, at man kan enten altså, minere områderne udenfor, det vil man godt hæftigt kunne gøre, ikke? Og så lave, så der for eksempel kun er en hæftigt bevogtet grænseovergang ind i selve Israel, og så gør det samme ud fra søsiden. Altså, der tillader man jo stadigvæk palæstinens eller Israel, Gaza, fiskere fra Gaza, og komme et stykke ud i territorialfarvand. Det kunne man minere og sørge for, og eliminere fuldstændig, for vi ved, der også er kommet angreb fra søsiden, det er israelerne selv sagt i forhold til det her, hvilket jo igen også siger, det er jo meget imponerende, at man også fra Hamas' side, at man også kan koordinere det, ikke? Altså det er både til lands, til vand, så i luften i Israel er blevet angrebet, ikke? Ja, de har folk, der er fløjet ind med sådan nogle powerglider, ja, altså motor på faldskærme med en lille bitte motor. Ja, det er ret vildt. Mm. Altså så det er bare det, jeg tænker, for det, jeg har svært ved at forestille mig, er, at den israelske både at politikerne egentlig i sig selv vil være interesseret i at sige, okay, så får vi så dræbt alle de terrorister nede sydpå, så har vi så et ukendt antal gidsler i palæstinensisk eller i Hamas' varetægt, og så accepterer vi det som en tilfredsstillende situation. Det kan jeg ikke se. Altså, så jeg ved ikke, altså, hvad det egentlig er for nogle options, som Israel har nu. Man kunne gå efter lederskabet igen, det har man jo gjort før. Man dræbte jo den blinde sheik, der sad i kørestol på under en tidligere opstand tilbage i nullerne, men hvad tænker du? Altså, hvad vil man sidde og overveje som options i den israelske generalstab lige nu? Jamen altså, det er jo, lige nu er det et politisk spørgsmål. Altså, det er måske også forskellen på Yom Kippur, ikke? Dengang havde de Golda Meir, en virkelig, virkelig, virkelig god film, gå ind og se den. I dag har de Netanyahu Bibi, som i min optik, altså, jamen, altså han minder meget mentalt om de mennesker, han er omgivet af. Han tænker meget mere som, altså Golda, hun tænker som europæer, og han tænker bare mere som en af Mellemøsten. Det er jo noget galt i, men lige her er det måske lidt uhensigtsmæssigt. Altså, den sådan maksimalistiske løsning, det er jo bare at gøre et sted flat, altså med artilleri og fly, og det er der rigtig mange israelere på højrefløjen, der vil sige, gør det, fordi mine sønner skal i hvert fald ikke ind i den der rotterede og risikere deres liv. Det vil jo udløse altså en humanitær katastrofe, som er fuldstændig urealistisk. Så det er svært, men det er jo nok det, som på en eller anden måde Hamas ønsker, de vil gøre. Det tror jeg nu alligevel ikke. Altså, så er det, som jeg synes er den dumme løsning, det er at prøve at gennemføre en ny, den der Protective Edge, som de gjorde i 14, og det tror jeg, de vil gå død i, når de har selv mistet nogle 100, 200, 300.000 soldater, ikke 300.000, men op til 1.000 soldater. Hvis jeg var dem og kunne være kølig, og det er jo det skide nemmeste i verden, at sidde sådan nogle pseudointellekt som dig og mig, ikke, og skal løse folks problemer i Mellemøsten, men altså, build a wall på en eller anden måde, altså som du selv siger, en kæmpe høj mur, nogle miner, sæt noget kontrabatteriskydning op, sig, måske, prøv at høre, verdenssamfundet, vi har en kolossal humanitær katastrofe her, vi vil gerne hjælpe, vi vil gerne betale, vi vil gerne levere vand og alle mulige ting,
men I er nødt til at håndtere det nogle andre, fordi prøv lige at høre, de her mennesker skyder på os, hver eneste gang vi kommer i nærheden af dem. Og så er der jo det her, nu lyder jeg rigtig venstreorienteret, men på en eller anden måde en eller anden diplomatisk løsning, hvor man kan prøve at sætte sig ned med resten af den arabiske verden og sige, er der nogen, der kan rykke ind, altså ideelt set Egypten, have et eller andet form for styr på det der område, men altså Egypten har jo knap nok styr på sig selv, og har overhovedet ikke engang styr på Sinai-ørkenen, som også er fyldt bindegale islamister. Så jeg siger ikke, at der er nogen god løsning. Men altså, det er jo sådan med Mellemøsten, at alternativ, altså tingene fortsætter, det bliver nok ikke bedre, det bliver nok bare hele tiden lidt værre, ikke? Og mit gæt er da, at nu starter israelerne en eller anden, ikke verdens super gennemtænkte aktion, og den kommer til at koste ufattelig mange civile mennesker livet. Den kommer også til at koste rigtig mange Hamas-mennesker livet, men dem har de mange af. Og den kommer også til at koste rigtig mange israelske soldater livet. Og når den slutter, så står de sådan set ikke i en bedre situation, end de gør nu, altså ligesom efter 14. Men jeg kan huske, at jeg talte en gang med en israelsk officer, og jeg også spurgte ham sådan lidt, har I en plan med de ting? Og han sagde, det er sådan lidt cut the grass-agtigt, ikke? Altså sådan, altså, hver generation, eller hver 10 eller 15 år, så er der en ny generation af Hamas-folk, så skal vi bare ind, og så skal vi slå de dygtigste og mest drevne af dem ihjel, og så smadrer deres land, og så skal de genopbygge det, og så går der 15 år igen, og så skal vi nok, eller 10 år igen, så skal vi til at gøre det en gang til. Og det tror jeg også, måske mange sådan israelere ser det. Det er sur pligt, det skal bare gøres, det bliver blodbad, og Vesten kommer til at himle op og sige, at det er også for galt, og det ene og det andet, men altså, så har vi måske fred nogle år endnu, og så kigger vi på det igen om 10 år. Altså, der er også en fatalisme af mit indtryk, blandt mange israelere, også som dem, som ikke er de skøre højreorienterede, om at sådan, ja, det er noget lort, men altså, det er bare sådan, tingene er. Ja, altså, jeg tror jo, man kan, altså, jeg er jo egentlig enig i, at det har været tilgangen i meget vid udstrækning i hidtil. Altså det, jeg måske kunne være, altså er lidt spændt på at se, det er, om det, altså om vi kommer til at se et kvalitativt skifte i approach, fordi det er jo klart, at særligt under altså den anden intifada der i starten af nullerne, der oplevede man jo ekstremt voldsomme angreb på civile i Israel. Det var selvmordsbomber, de kom jo både fra hvad det hedder, jeg tror, det var Al-Quds-brigaderne, som Fatahs selvmordsbombekonkurrent. Og tror jeg, da PFLP fik sprunget, dræbte en sportsminister. De fik en 16-årig til at sprænge sig selv i luften på et marked på et tidspunkt. Nej, det var ikke Sparto. Det var Sparto Pizza var Hamas, tror jeg. Men det var et marked, jeg skrev engang noget om det i information. Så venstrefløjen er faktisk stadig en lille smule repræsenteret. Ja, det er jo det. Det er jo Blekingegade, bandens gamle venner. Men jeg tror bare, forskellen er, at man ligesom havde en idé om, at vi accepterer, at vi lever i et åbent samfund, og der kan man så, må man så anerkende, at der kommer en gang imellem nogle morder, som slipper igennem nettet, og ved hjælp af hemmelighedsfuldhed springer nogle civile i luften. Jeg tror, den her situation er anderledes i den forstand, at du oplever det her som, uanset om man betragter det som en militært eksistentiel trussel også, altså i praksis, så tror jeg, det bliver opfattet noget mere som det, fordi det er så grundlæggende, at det, at du rykker ind i israelske byer og dræber israelske byer, altså civile i israelske byer, så er der altså tale om noget andet. Der er tale om en eksistentiel trussel, som jo for nogens vedkommende jo er kommet så tæt på, så de er faktisk blevet slået ihjel af det. Og der kunne jeg godt forestille mig, at det må vi jo så se over de kommende par dage, at man vil se det her som noget andet, og sige, jamen prøv at høre her, vi kan ikke, hvis det er de trusler, som vi risikerer, der skal være det, der udløser, at vi slår, vi cut the grass en gang hver 15 år, det kan vi ikke leve med længere. Det kan vi ikke, den her type trusler er ikke det. Det kunne vi modvilligt og alt muligt andet, måske hvis det var nogle selvmordsbomber, der en gang i nyerne kom, eller nogle af de her raketter, der bliver skudt ind over nogle byer, så kunne man måske have den her approach. Men hvis det er det her, der bliver den nye normal, så er det ikke længere acceptabelt i nogen som helst henseende. Og der tror jeg, hvis det er den mentalitet, hvis det er den tankegang, der kommer til at præge det, så skal man være klar over, at der ligger også det her i den israelske selvforståelse, at jamen, prøv, der er ikke noget sted, vi kan tage hen efter det her. For en del vil der utvivlsomt være det, de vil kunne flygte til Europa og alt muligt andet, men man har en selvforståelse af, at det her, det er vores hjem, og det er uomgængeligt. Og hvis vi skal, hvad skal man sige, hvis valget står mellem at lide meget store tab i en militær konflikt med Hamas, så tror jeg, der vil være en villighed til at lide markant større tab. Det ved jeg ikke, men hvad man tidligere har oplevet, fordi der har du jo ret i, at der har det jo typisk været, at man betragtede
500 eller 1000 israelske faldende som vanvittigt højt. Men jeg kunne godt forestille mig, at der både i offentligheden og på det politiske niveau vil være en villighed til at sige, ja, vi ved, at de har forskanset sig i den her by igennem, jeg ved ikke hvor mange år, men vi bliver nødt til ikke desto mindre at rykke ind, og så må vi se, så må vi tage de tab, som det kommer, fordi det er vores grundlæggende eksistens, som er på spil her, ikke? Jamen, det har du ret i, og det vil israelerne også gøre, hvis de troede, de kunne vinde. Det, jeg synes, der er deres problem lige nu, er bare, at jeg kan ikke se, hvad deres muligheder reelt er, fordi hvis israelerne havde en eller anden måde, hvor de kunne lave bykamp på, uden at tage tab, og hvor de kunne besætte arabiske områder, uden at der startede en guerillakrig mod dem, så ville de da klart gøre det. Men jeg tror, hvis du kunne godt sælge det til den israelske offentlighed, måske at sige, okay, vi kan løse problemet med 10.000 dræbte og 20.000 sårede, så tager vi Gaza, og så er det slut. Men det er jo ikke slut. Altså, fordi hvad så, efter du har ofret alle de israelske liv, så står du i et eller andet område, hvor du skal besætte det, og alle mennesker vil kaste håndgranater efter på eneste gadehjørne. Vi oplevede det jo selv, altså til dels også Danmark, men til USA, altså Irak. Altså, hvor umuligt det er at bekæmpe sådan en form for insurgency. Og så kommer alle de der maksimalistiske forslag om, jamen altså, så må du bare etnisk udrense dem. Vi taler millioner af mennesker, som ingen gider at have. Så det synes jeg også bare, altså det har mest karakter af bragesnak, selvom jeg er helt sikker på, at den andel af israeler, der rent faktisk synes, det kunne være en god idé at lave sådan en etnisk udrensning, den bliver større og større. Men det er det, jeg synes, der er Israels altså forbandelse, er, at altså, det er svært at se deres egen militære løsning på det her, og vi har bare en teknologisk udvikling, hvor raketteknologi og droner bliver meget mere slagkraftigt, og det gør bare Israels fjender komparativt set bliver stærkere og stærkere. Og det der, det er nemt at sige for mig, ikke, at de nok skulle prøve at lave en eller anden løsning nu, hvor de stadig er så militært slagkraftige, mens at det sådan set, jeg tror, de er endnu mere udsatte om 10 år. Men altså, ja, det... Men det gode spørgsmål er jo også, altså synes jeg jo, det synes jeg jo relativt ofte bliver, hvad kan man sige, ignoreret i Vesten, i hvor høj grad der er en ideologisk markant forskel på det gamle, altså den palæstinensiske ledelse under den første intifada tilbage i 80'erne og ind i 90'erne, og så det vi ser nu. Altså fordi den gamle PLO-ledelse kunne du jo godt lave aftaler med. Altså det er ikke fordi jeg siger, at Arafat fortjent Nobels fredspris, for det synes jeg godt nok ikke, han gjorde, men der var jo trods alt, altså der er jo ikke et velfungerende selvstyre på Vestbredden, men der er en form for selvstyre. Der er nogle myndigheder, som der er store problemer med, og den israelske besættelse er der så afgjort også store problemer med i forbindelse med, at der er manglende territorial kontinuitet på Vestbredden og alt muligt andet. Men vi ser jo ikke den trussel, der kommer herfra. Problemet er jo, at Hamas altså, ser ud til at være en bevægelse, som aldrig på noget tidspunkt egentlig har altså, givet udtryk for, at man egentlig var interesseret i en reel forhandlingsløsning. Og det ville også være underligt, hvis det var, fordi de er stiftet på en position, der er erklæret som værende, at de er uinteresserede i en forhandlingsløsning. Fordi hvis du har et ideologisk mål om, at du vil befri jord, der har været muslimsk på et tidspunkt, fordi det skal det være til evig tid, hvad er forhandlingsløsningen så? Altså, det er ikke fordi, jeg er selvfølgelig klar over, at også islamistiske terrorbevægelser er følsomme over for militære nederlag og alt muligt andet. Men jeg har bare meget, meget svært ved at se, hvad er det for en løsning, der på nogen som helst meningsfuld måde skulle kunne indgås med Hamas. Altså, det er jo ikke... Altså, man ser det relativt sjældent dækket, men det er jo ikke bevægelsen er jo ikke interesseret i de bedste fald. Så kan de snakke om en eller anden hutna, som er sådan en islamisk våbenhvile, som du så kan bruge til at samle kræfter, indtil du kan overfalde den næste gang. Så du kan få udført dit endelige mål. Ikke? Altså, og det er derfor, jeg sidder og tænker... Med mindre man kunne gøre et eller andet i stil med netop, at det var Egypten, der kom ind, men hvorfor, altså, Hamas jo heller ikke nogen interesse i, at det var ikke Egypten, der rykkede ind og overtog kontrol med Gaza. Altså, det mener jeg, det er jo ikke, de vil vel også slå igen mod dem. Ja, ja. Det... Og det vil selvfølgelig være en løsning, som set fra et israelsk perspektiv ikke vil være entydigt dum, men jeg ved da, hvis jeg sad og var egyptisk minister i Kairo, så ville jeg nok sidde og tænke, I won't touch that one with a 10-foot pole, ikke? Nej, men hvis saudierne betaler for det, så kunne det jo godt være, at det kan lade sig gøre. Altså sådan, det var også det med, jeg tror godt, verdenssamfundet kan jo godt tåle, at Egypten tager ind og hiver fingerneglen af alle folk, der sådan, er lidt for ivrige koranlæsere, fordi det har det internationale samfund ikke det samme problem med. Det er sket før i hvert fald. Altså, du har jo helt ret, jeg har jo også svært ved at se, altså forhandle sådan som Hamas, og jeg vil sige, altså,
jeg kan også godt se det fra Hamas' synspunkt, fordi det øjeblik, de så kom tilbage og sagde, fred i vores tid, vi har lavet en aftale med den sionistiske entitet, når den hedder Israel, vi har faktisk anerkendt dem. Ikke? Mm. Altså, så kan du tage et countdown til, de bliver kuppet af Al-Qaida eller Islamisk Stat. Altså, de har jo også et kæmpe hyr med at holde styr på deres egne islamister. Jeg så lige, at Taliban har anmodet om adgang gennem, jeg kan ikke huske, hvad for to lande det er nu, der er imellem, om det er Iran og Jordan eller Syrien. Det er et standlande. Jeg kan ikke huske det, men i hvert fald, så havde de simpelthen officielt anmodet om, at, de kunne komme igennem, så de kunne komme ned og slås mod den sionistiske entitet. Jeg er ikke sikker på, at de får lov til det, men det underbygger jo lidt det perspektiv, at der skulle nok være nogle andre, der havde nogle synspunkter, der ville gøre det meget problematisk. Det skal man jo, jeg tror også, altså, sikkert næste efter Assad, så tror jeg, der er, hvem der har slået flest ISIL-krigere ihjel. Jeg tror, Hamas, de har en fin score. Altså, det skal vi anerkende dem for, om ikke andet. Ikke? Og det siger jo også bare noget om, altså, der står altid nogen, der er værre og klar, og det var faktisk også, i sin tid, så det bliver meget fortalt som, at Israel har opfundet Hamas. Det er jo ikke helt rigtigt, som ting. Men der er ingen tvivl om, at de sådan har ligesom lavet Hamas måske også nogle gange være i fred, samtidig med, så gik de ekstra hårdt efter PLO, fordi de ligesom tænkte, om hvis det er islamisterne, der... Og det er nemlig den historisk altså korrekte udlægning. Ja. Mange har det sådan noget med, at Israel på en eller anden måde lavede en eller anden form for sejr op. Ja. Det gjorde man ikke, men man tolererede ligesom. Ja, altså, det er ligesom, nej, vi finansierer heller ikke Taliban. Nej, vi men hvis USA sendte nogle penge til nogle mujahediner, var nogen af dem så blevet Taliban senere og sådan ting der. Men det er jo bare sådan et godt eksempel på det her med, at altså, i Israels øjne, der virkede det sådan logisk ting at gøre tilbage i 70'erne og 80'erne, fordi man tænkte, når jamen de der islamister, så skal vi i hvert fald ikke have de der irriterende venstreorienterede mennesker fra Vesten til at solidarisere sig med deres kamp. Og de er også så skøre, så der er sikkert ikke nogen, der vil synes om dem og sådan ting. Nej, min fjende er jo altså. Og de havde virkelig også hinanden, altså de sekulære og de religiøse, og de religiøse havde også hinanden i ekstrem stor grad. Det er også derfor, at gå længere ned ad rabbit hole, at mange jo også mener, at Israel sådan set har igen holdt hånden over Islamisk Stat i Syrien, og måske også internt, fordi man har tænkt, at så skabte det også ballade der. Jamen, det, jeg tror bare, den eneste løsning, altså så kan man sige, hvem ved om Trump og sådan ting, der han sådan skøre fantasier, men altså sådan, han var jo en eller anden mand, der sådan faktisk prøvede, selvfølgelig, altså ufatteligt dårligt gennemført og sådan ting der, ikke? Men at lave sådan de her handler, og hvis jeg skulle komme med en eller anden løsning på det, og den kommer sikkert ikke til at virke, men så skulle det jo netop være sådan noget med, at Israel skal isolere sig fra området, og så skal du have en eller anden stat ind, der kan regulere det der på en eller anden måde, og de skal have en ufattelig masse penge for det, men altså så kunne det da være, at man sagde, hey, Saudi-Arabien, i alle jeres oliefelter, de ligger lige op til Iran, I vil gerne have nogle jødiske lejesoldater, så at sige, til at beskytte jer, men skal I så ikke betale for, at vi fikser det der problem? Hvis jeg sad og var, altså fordi, jeg tænker, det er jo ikke, selv hvis man får Egypterne til at intervenere på en eller anden måde, ikke? Altså jeg mener, så, det kan jo godt være, at masser af forsvarsværkerne, altså som Hamas har opført, vender ud mod Israel-grænsen, men jeg tænker da umiddelbart, jeg har da svært ved at forestille mig, at Hamas, vi tænker, at det nuværende egyptiske, ret anti-islamistiske styre, var nogen, hvor de bare vil sige, nå ja, okay, så kan I overtage myndighed, altså kontrollen her. Jeg vil da gætte på, at de vil slås mod dem også, ikke? Ja, det vil de sikkert. Det der, altså, den egyptiske hær er crap til at gå i krig. Altså, israelerne ville kunne banke dem med en foldet, våd søndagsbærling. Jeg tror, det tog lidt mere i 73, nu vi snakker om det. Ja, men de kom så også godt efter det. Jamen, du sagde, og i øvrigt en ting, jeg kom til at tænke, du sagde, at det var årsdagen. Det er det da ikke. Det er da ikke årsdagen for Yom Kippur-krigen. Det var i september. Ja, undskyld, ja, det er ikke årsdagen. Nej, det er året for det, ja. Nej, men er det ikke Yom Kippur nu? Eller falder den samtidig? Nu, du nå, ja, det ved jeg faktisk ikke. Ja, det er jo som månekalenderen, men i forhold til den vestlige kalender, ja, er det i hvert fald ikke der. Men jeg skal ikke kunne sige, om det er Yom Kippur, men hvis det virkelig, så må man sige det. Vi skal lige læse op på vores jødiske helligdag. Nej, men min pointe er bare, at de egyptiske forsvar er ikke lavet til at slås med andre stater. Mm. Det dur det ikke til. Det er lavet til at bekæmpe sin egen befolkning og undertrykke sin egen befolkning. Altså det er en stor politistat. Så hvis egypterne har en vis ekspertise i noget, så er det faktisk at lave den her form for lavintensitet krig. Er det jo nogle gange med massiv undertrykkelse, og det er jo faktisk sådan, de har fået ikke styr på deres egne salafister og et muslimske broderskab, fordi de er langt fra, men de har i hvert fald en eller anden form for kontrol, og det kræver altså, at man ikke er sådan squeamish, når det kommer til at pille fingernegler af folk og sådan noget. Mm. Men det er de parat til. Hvis nogen skal kunne gøre det, så skulle det jo være egypterne. Ja, det er jo det, jeg tænker, det er jo det eneste, der reelt har muligheden for at have. Og hvis nogen i øvrigt har mestret den der teknologi, den
doktrin, det kræver at kunne nedkæmpe sunni-muslimer, der har forskanset sig i byer, så er det jo faktisk Assad, Israels gamle fjende, som jo nu er venner med iranerne. Men altså, det lykkes jo for I, det skal man jo også huske, at det, når vi siger, at det ikke kan lade sig gøre. Det kan lade sig gøre. Altså, Assad gjorde det med en teknologi, der var meget dårligere end iranernes, end israelernes. Han så fik han lidt hjælp. Han fik også noget hjælp. Jo, men stadig, men det så skabe nogen. Men stadig med nogle mennesker, så altså, han fik hjælp af Iran, men stadig med en teknologi. Altså, sådan, ja, og altså, Rusland. Ja, han er også med Rusland, det er rigtigt nok. Men altså, det er stadig en teknologi som, og nogle ressourcer, som faktisk langt af vejen altså, var langt dårligere end dem, Israel har. Altså, Israel har teknologien til at smadre det der sted, hvis det er det, de vil. Det kan sagtens lade sig gøre. Men altså, har vi nogen af os lyst til at se det? Nej, fordi det vil være Syrien bare altså, ganget op, bogstaveligt talt, fordi at, altså, det, der skete i Homs og i Hama, og de altså, boligområder, som er pulveriseret i Damaskus af det syriske luftvåben og deres panser, det er jo landsbyer i forhold til, altså, hvor mange mennesker, der egentlig faktisk bor i Gaza. Så det er jo blodbad uden lige, hvis man bare tilnærmelsesvis fører sig lige så brutalt frem. Og det er også, jeg var i det sydlige Israel for... Vi har begge været der. Ja, Sderot nede ved grænsen, hvor det, som er en af de byer, der ligger tættest på, og hvor jeg også ved, der var rapporteret kampe ved blandt andet politistationen, hvilket var ironisk, for den var jeg på besøg ved for jamen, nogle år siden. Men det vilde er jo også, og det tror jeg også, sådan, man fra Vesten, når man sådan snakker om de her områder, man er ikke klar over det, altså sådan rent, jeg skulle til at sige taktil, men det er ikke det rigtige vending, men sådan, altså, hvor tæt det hele ligger. Når du står i Sderot, som altså ligger i det sydlige Israel, så kan du se individuelle bygninger i Gaza-striben. Altså du kan simpelthen kigge ind i Gaza, og du kan se vinduer, ikke? Altså det er sådan en lidt fjernt liggende forstad. Det vil vel være sådan noget, I don't know, altså måske lidt ligesom, hvor vi sidder nu et stykke ude på det centrale Amager i forhold til Christiansborg eller sådan noget. Det er en kort afstand, ja. Altså så det er en... Altså, det er også derfor, man sådan tænker, altså fra israelernes perspektiv, det er en svær nød at knække, fordi hvad pokker skal man gøre, ikke? Ja, jamen jeg kan ikke se en militær løsning på det. Altså andet, hvis man abonnerer på den der cut the grass tilgang, hvor man siger, jamen, så køber vi os på år mere, indtil vi skal forholde os til det igen. Ja, så det er jo spændende, hvad der sker. Altså, sådan, du har også været i Sderot sammen med mig, og sådan en påvirkningstur, kan vi godt kalde det, for israelerne. Altså, den bliver også påvirket af det, men jeg synes, det er det. Og så viser de jo også altså, de der raketter, der er sådan kommet. Ikke? Og der kan man også se den evolution fra, at det er sådan en glorificeret nytårsraket, til det faktisk bliver sådan lidt større. Ikke? Men altså, jeg vil sige, de der raketter, som Hamas har, altså, det er kakkelovens rør i forhold til, hvad Hezbollah har. Altså, Hezbollah har rigtige raketter, rigtige militære raketter, plus at de fleste i Israel, de bor op nordpå, altså især Tel Aviv, kan Hezbollah ramme med rigtig mange af deres raketter. Altså, så hvis Hezbollah går ind i den her kamp, altså, så det er noget helt andet, de kan slå igen med, end det, som Hamas har. Men jeg tænker, måske vi skal sådan snakke, nu, vi har mange kaninhuller, vi kan bevæge os nedad. Altså, jeg synes, det er interessant, at det er sådan... Altså Ruslands rolle i det her, er det noget, Rusland ønsker? Fordi jeg har egentlig sådan både læst begge analyser, når jeg sådan har kigget på mine folk på Twitter, jeg plejer at følge. Altså der er både dem, der siger sådan, at det her det er Ruslands interesse, fordi de skal bare skabe sådan, så mange brandpunkter som overhovedet muligt så mange steder i verden, og det her det vil fokusere USA's interesse her, det vil også tvinge USA til at holde endnu mere af deres ammunition tilbage. Sådan så, at de har noget, hvis de vil skulle gå ind og garantere Israel, eller hjælpe Israel i Libanon, eller et eller andet. Og jeg ved ikke, om jeg køber det, fordi jeg synes også, kontraargumentet er, jamen altså, hvis Rusland har en allieret af det her, så er det faktisk iranerne. Og Rusland modtager ret meget støtte for iranerne, altså meget iranske ammunition. Og deres droner. Deres droner, ikke mindst, og sådan ting der. Og der tænker jeg sådan, jamen altså, hvis det her, det eskalerer, og det er noget, der involverer iranerne, så er russerne alligevel dem, der har færrest ressourcer, så de kan heller ikke sådan rigtig. Altså, de taber også på den her eskalation, men altså, så kan jeg også godt se, sådan, Putin er jo lidt ligesom diktator nogle gange er, nogle opportunister, der godt kan lide at skabe en masse kaos, og så, hey, så ser de, hvad der sker. Kan de fokusere USA's interesse et eller andet sted? De spiller måske også det her spil, som jeg ikke tror er forkert om, at der er et eller andet mæthedspunkt i Vesten, hvor man, altså, fordi vi er demokratier, og så når man der på til, hvor nogen vil sige, at nu er det simpelthen for mange krise, vi magter dem ikke, nu må vi bare lade noget stå og koge over. Jeg synes nu ikke historisk, det har været sådan, at demokratier de reagerer, fordi hvis de først kommer ind i en konflikt, så plejer vi faktisk at være ret påholdende.
Men jeg ved ikke, hvad tænker du? Altså, ser vi Putins hånd i det her? Eller hvad vil du russerne have interesser i det? Jeg ved det ikke umiddelbart. Altså, så skulle det jo være sådan noget, som du selv siger, noget med, at man tænker, jamen, hvis Vestens opmærksomhed forflyttes fra, hvad der foregår i Ukraine, så vil det være godt for russerne på en eller anden måde, fordi at, du ved, man skal også kunne mobilisere en vis interesse for at fastholde en fortløbende opbakning, men det er jeg nu ikke sikker på, at sådan... Jeg har i hvert fald svært ved at se det direkte play i det. Altså, der sidder jeg måske mere og tænker... Så kunne jeg da forestille mig det, vi har set, den udvikling, vi ser i forhold til Kosovo lige nu, hvor det også virker, som om der er nogle spændinger, der er ved at opstå. Der kunne jeg sådan mere direkte se en direkte interesse i forhold til at holde NATO optaget med andre ting. Men det her kommer jo ikke til at involvere NATO-våben eller særlig mange penge for den sags skyld eller noget andet. Næsten uanset, hvordan pokker det spiller sig ud, så skulle det være, fordi det blev til en anden regional konflikt, hvor USA skulle gå ind eller sådan et eller andet, men så meget 4D-skak har jeg også svært ved at forestille mig, at Putin spiller. I don't know, altså det må jeg indrømme, det skal jeg ikke kunne udelukke, men jeg har i hvert fald, jeg har meget svært ved at se, at det umiddelbart er direkte er en udvikling, som sådan favoriserer Putin. I don't know. Altså, Nej, det synes jeg heller ikke. Jeg vil også udvide den til at sige, jeg kan godt se, altså, den der iranske hånd i det, at Iran kunne have den her interesse i at forpure alliancen imellem Israel og Saudi-Arabien, ja. men jeg, når jeg alligevel ikke helt køber den af det, fordi altså sådan, det skulle da være første gang nogensinde, at Saudi-Araberne de blev berørt af overgreb mod nogen som helst mennesker, og allermindst palæstinenserne, så sådan... Altså, det er jo ikke sådan en moralsk kvababbelse, der får saudierne til at lige som israelerne. Altså, det er sådan en fint benhård og sådan altså hardcore, kynisk, realistisk politik. Og jeg synes også, at altså, Iran står et ret godt sted lige nu. Altså, sådan de... Jo ved eneste dag, det går, så går de altså tættere på at udvikle en atombombe. Det er en af tingene, ikke? Men de har altså også de facto sejret i Syrien. De har brugt rigtig mange ressourcer på det. Altså sådan, det kunne også være, at de lige skulle konsolidere. Det går også meget godt i Irak. Det går rigtig godt i Irak for dem også. Altså sådan, altså det kunne man da også lige vente et øjeblik med at konsolidere og sige, at tiden arbejder faktisk for os. Men det kan selvfølgelig også være, at de tænker, at jamen, altså, måske det er nu, vi skal handle, fordi at USA har leveret så meget ammunition til ukrainerne. De har ikke lyst til at starte en ny front. Så vi har faktisk et frirum nu, hvor amerikanerne ikke vil gå ind og tæske os, hvis vi laver for mange ballade, eller i hvert fald, at altså, den amerikanske vilje til at starte en krig mod Iran er mindre. Det kan også være, altså det... Men der er så mange agendaer i det her, synes jeg, og jeg synes jo altid, at den mest simple forklaring er også den mest plausible, og derfor synes jeg også, at forklaringen om det er noget, Hamas gør rimelig meget af sig selv, fordi at de synes, de er klar til det, og det er ligesom det, de er sat i verden for, altså... Har de nogen plan for at vinde? Nej, det har de nok ikke, men altså, de, i deres egen mentalitet tænker de jo, at det her er jo en kamp, den foregår, altså, de siger jo selv, at det tog hver 200 år at smide korsfarerne ud, før at fra de to Jerusalem, til vi fik taget den sidste korsfarerborg, og hvis det her tager 200 år, så er det fint, vi har masser af tid, det kan vi sagtens håndtere. Ja, og så skal man jo også tænke på, at det er jo heller ikke sådan, altså, nu man siger, altså der er ikke nogen tvivl om, på sådan det operationelle niveau har det her jo været en utrolig, altså det må man jo sige, altså det er jo ikke sådan, på den måde militærekspert, men det ser ud som om, altså de har formået at fuldstændig hemmeligholde det her, det ser ud som om, de har udført det, altså efter de altså kriterier, som de selv formodentlig selv har sat sig, så det er ud til at være gået virkelig godt for dem, altså så det illustrerer jo, at der er et niveau af kompetence, men på det mere, hvad kan man sige, sådan det mere strategiske niveau, altså så kan man også huske, at den tidligere store konflikt, som de startede med Israel, nu ved jeg godt, der har været Defensive Shield og de forskellige andre ting, men altså den sådan virkelig omfattende konflikt, som jo var, Intifadaen tilbage i startnullerne, som resulterer i, at Israel opførte den her beskyttelsesbarriere, var jo et nederlag for bevægelsen. Altså det må man jo sige. Det var jo ikke noget, der kom noget ud af. Og hvis man kigger på det ud fra sådan et hvad skal vi kalde det, altså at opnå nogle af de, altså de succeskriterier, som man normalt vi definerer for krigsførelse, så er det svært at se, at det på noget tidspunkt er lykkedes dem. Altså det er jo kontinuerligt gået værre og værre for Hamas. Altså de er jo meget lidt til stede på Vestbredden. De kontrollerer, jeg er formodentlig til stede på Vestbredden, men altså ikke så meget, som de var. De to områder er blevet splittet om. Så fra at være sådan en bred pan palæstinensisk bevægelse, der socialt kontrollerede en del, jamen så er de blevet marginaliseret til at være en lille bevægelse, der er isoleret totalt, har været det hidtil, i det her lille bitte hjørne af Israel.
og hvis tidligere kampagne altså slog fejl, det lykkedes, man forsøgte at have meget vidtløftige ambitioner i forhold til intifadaen, men det lykkedes jo ikke. Altså der er jo intet af det, der lykkedes. Tværtimod opfører Israel en sikkerhedsbarriere, og det hele fuser ud i ingenting, og jeg tror, det var The Economist, der bare havde en forside, hvor der bare stod meget lakonisk, it's over, Israel won, noget i den stil, ikke? Altså så jeg heller ikke, altså man skal også være klar over, at det er en bevægelse, som muligvis er, hvad kan man sige, militært snedig, original og i stand til at planlægge og udføre ting, der unægteligt ser ud til at være rigtig vilde, men jo som tit har nogle idéer om, hvad man kan opnå på det strategiske og taktiske plan, som virker til bare at være urealistisk. Og så kan det naturligvis sige, ja, men korsfarende, og det tog 200 år. Men altså, det er svært at se, hvad der er progressionen i forhold til at enten gøre den befolkning, som de ligesom kontrollerer og sikrer den velstand eller livskvalitet eller noget som helst sådan på normale parametre, eller at opnå sådan nogle substantielle, hvad kan man sige, militære sejre, der egentlig reelt forandrer noget, ikke? Jo, men det er da rigtigt, men altså, hvad er meningen med ikke at lave terror, hvis du er en terrorbevægelse? Jamen, altså, det er jo det. Hele deres raison d'etre, men altså også deres egen fortælling om, hvorfor de har magten, jamen det er jo, at det tror jeg også, altså, er en, der købes af de fleste mennesker i Gaza, at livskvaliteten er rigtig, rigtig dårlig, og det er israelernes skyld, og det tror jeg også godt, man kan argumentere langt af vejen for, at det er. Det er rigtigt nok, samtidig med, at man også kan have forståelse for de forholdsregler, Israel tager. Så når det er deres sådan, altså eksistensberettigelse for at være der, så er det vel det, de skal. Og samtidig så har de måske også Hezbollah, de kan pege på og sige, jamen, altså, hvad med dem? Det lykkedes da for dem at få Israel smidt ud af Sydlibanon. Og i dag er det jo, altså, det er nærmest sådan Libanon, der er staten i staten. Hezbollah, og ikke Hezbollah, der er staten i Libanon. Og de vil sikkert også kigge på Taliban og sige, jamen, altså, de blev da også meldt ude. De kunne ikke slås med russerne, og så vandt de, og de kan heller ikke slås med amerikanerne. Men det er alligevel lykkedes for dem. Altså, sådan, jeg tror godt, man kan motivere sig selv, men jeg er da enig med dig i, at altså sådan, altså det er jo enormt svært at se det der perspektiv. Men altså, det er måske bare at nedslide Israel og tænke, at det kan være, at nogle af de sekulære, som rent faktisk kan lægge to og to sammen, og som har muligheder, de vil rejse ud af Israel på et tidspunkt, og så er der så haredierne tilbage, som altså får 12 børn, og er sådan lidt fattige karinaer, som ikke kan slås og sådan ting, og så er det måske nemmere for os. Jeg har også været ved at se helt perspektivet i det, men det synes jeg jo, alle aktører i Israel og Palæstina, det er også derfor, at nogle gange, altså, det privilegier at have den der træthed med at forholde mig til konflikten, hvor jeg sådan tænker, jamen, der er jo ikke nogen, der har en plan for, hvad fanden de har tænkt sig at opnå. Nej. Jeg tror dog umiddelbart, at ideen om, altså hvis man skal sige at presse den sekulære befolkning ud af Israel og så være overladt med de religiøse, jeg er ikke sikker på, at det var en ting, som man kan sige, at man sådan fra Hamas' side måske entydigt skulle ønske sig. Jeg har en mistanke om, at en del af dem vil have en vilje til at gøre ting i forhold til den palæstinensiske befolkning, som er noget mere hardcore. Ja, men så skal der bare være nogen til at betale for det, fordi de kan jo ikke drive en stat, altså deres religiøse højrefløj. Altså det er jo de dårligst uddannede, det er dem, der betaler mindst i skat, altså sådan, altså Israels styrke er jo også, at de faktisk har råd til, altså jeg ved ikke, at de får støtte af USA, det gør de, men det meste der betaler de faktisk selv, altså de har nogle virkelig dygtige mennesker til at sidde og styre især deres F-16 og sådan nogle ting der, det kan du ikke bare få en eller anden bunderøv, som har bygget en militær karriere på at mishandle civile palæstinenser, hebron eller sådan nogle ting der, altså det er sådan, altså, hvis det er sådan noget med, at nu mødes vi på en mark, ikke, og I tager jeres hjerne eller våben med, vi tager vores hjerne eller våben med, det, den kamp vil palæstinenserne rigtig gerne tage. Så det kan de godt leve med. Men det tror jeg heller ikke sker, for jeg tror jo også, at altså, de sekulære jøder, som jeg jo mener også, at grunden til Israel er så succesfuld, fordi det er faktisk dem, der sådan kan drive en moderne stat, de vender nok heller ikke ryggen til det. Nej, jeg tror måske vi taler også lidt forbi hinanden. Jeg tror du taler kun om de hvad kan man sige, altså de ultraortodokse. Jeg tror nok også, at vi henregner de konservative til der. Men jeg tror uanset hvad, tror jeg ideen om, at en voldsom stor procentdel af Israels befolkning skulle udvandre i hvert fald sådan inden for nogen som helst overskuelig fremtid vil være dybt dybt urealistisk. For langt de fleste tror jeg, at det er netop selvforståelsen, at de er hjemme, og der kommer de ikke på noget tidspunkt til at forlade det, og der kommer de til at kæmpe med ryggen mod muren om selvfølgelig ikke for alles, men for en stor dels vedkommende, hvis det er det, det kommer dertil. Og jeg tror, hvis den fornemmelse breder sig, at det er den type kamp, vi er inde i, så tror jeg, så kunne jeg godt have en mistanke om. Ja,
Jeg tror faktisk, det er lidt modsat. Jeg tror faktisk, at jøder fra resten af verden vil tage til Israel, fordi ja, det er gode være argumenter at sige, hvorfor var det egentlig, vi forlod Europa i det første omgang? Mm. Nå ja, ja måske sådan, det kan være, at det er fint nu, ikke? Hvordan er der om 80 år? Så lad os da hellere have vores egen stat, hvor vi i hvert fald kan dø på, på vores eget masader, for, som under vilkår vi selv vælger. Jeg ved ikke mere, vi skal have vendt. Nej, det ved jeg ikke. Skulle måske kokain altid? problemet er, det er helt oprigtigt. Jeg ved simpelthen ikke, hvad det er, Alex har sagt. Nej, okay, men skal jeg fortælle om det. Alex Hammer eller Alex Vandopslag. Vi pivoter, som man siger på amerikansk podcastsprog, i øvrigt utroligt dårligt udtalt, til et andet emne, som er en kontroversiel udmelding fra Alex Vandopslag, som Niels Jespersen vil indvige mig i den konkrete ordlyd af for om et øjeblik, og som Niels har skrevet en harmdirrende leder om i Pio, fordi den slags er katteuret for socialdemokratisk, uafhængig socialdemokratisk. Spænd skillerne i dit hoved, kære lytter. Nej, men det er fordi, at Alex Vandopslag og Kasper Christensen, de åbenbart sådan, de har noget sammen. De har åbenbart også lavet en podcast sammen, hvor de snakker om stoffer. Fordi, altså hey, du har Kasper Christensen i studiet, hvorfor skulle du ikke snakke om stoffer? Og så får Alex Vandopslag sagt sådan, at det er vores partis position, at vi skal legalisere kokain, og det skal kunne sælges fra apotekerne. Ja. Og der har jeg så tilladt mig at begå sådan lidt en mening, men lidt en analyse også, hvor jeg sådan siger, at jamen, altså, det kan godt være, at man i LA sådan prøver at tale om LA 2.0, og man skriver bøger om vejen til ansvar og sådan ting, men der er altså ikke noget, der har ændret sig fra Anders Samuelsens LA. Altså det er altså stadig et liberalistisk højrefløjsparti, og der er ikke noget galt med at være et liberalistisk højrefløjsparti. Det må man gerne være. Men når man så samtidig går efter at blive sådan det store centrum højre parti, og deres flørter med ideen om, at man skal have en statsministerkandidat på et tidspunkt, så altså man er ikke bare et principfast venstre. Man er et andet type parti. Og det synes jeg bare er et eksempel på, og jeg har også flere eksempler min leder om, at altså hele det her kamp mod top-top-skatten, altså det kan godt være, jeg kan godt forstå, at man har nogle principielle problemer med det som liberalisme. Det smager lidt af den der, vi er partiet for dem med de store både og sådan ting der. Det vi virkelig går op i, det er de allermest velstående danskere. Jeg synes også, at altså hele den her boligsag, han havde, sådan, han er jo ikke den første folketingspolitiker, der måske har fået et boligtilskud under sådan lidt dodgy omstændigheder, men han er i hvert fald den første, der har skrevet bøger om vejen til ansvar, mens han fik det her boligtilskud på sådan lidt dodgy måde. Alt sammen synes jeg bare tegner et billede af, at det er meget retorik, det her med, at LA i dag skulle være anderledes end under Anders Samuelsens tid. I praksis så er det sådan set bare det samme parti, de er bare lidt, altså, han har bare et bedre kommunikationstalent. Alex Vandopslag. Men altså Mikkel, du er jo partiliberal. Du mener, at man skal kunne købe sin aktive dødshjælp, få sådan en cocktail, hvad det er, guns, firearms, eller firearms, tobacco og alkohol. Det skal altså være en convenience store. I hvert fald, hvis du kan købe den med cryptocurrency, så synes jeg faktisk, at man skal kunne købe sine dødspiller på det sorte net. Det er naturligt. Nej, det ja, men altså nu er det med det forbehold, at jeg helt oprigtigt, jeg har simpelthen ikke hørt den podcast, så jeg har kun set, lige pludselig eksploderet mit Twitter feed i folk, der snakkede om kokain og Alex Vandopslag, så jeg ved ikke præcis, hvad det er, der er kommet frem. Men jeg antager, at han repræsenterer sikkert partiets officielle holdning, der sikkert også er nedfældet. Han er formand. Altså, han siger faktisk også, og det er nemlig fordi, der er flere på Twitter, der har sagt, jamen det er jo ikke noget, partiet har sagt, det er jo bare noget fra podcasten. Jo, men han siger i podcasten, det er vores position. Ja, ja. Jeg kunne sikkert også sagtens forestille mig, at der findes et eller andet sted, og det ved jeg ikke, det er ren spekulation, men jeg kunne godt forestille mig, at der findes et eller andet sted, at man ønsker at dekriminalisere forskellige stoffer under et eller andet, fordi liberalisme og sådan noget. Jeg ved sgu ikke, altså jeg går jo ind for en afkriminalisering af hash, eller måske sågar en legalisering, og det er også sådan lidt teknisk, men jeg er ikke engang sådan noget, jeg går så meget op i, så jeg vil komme ind i en teknisk diskussion af det. Jeg vil nok selv synes, at kokain var en af dem, hvor jeg husker, jeg læste en gang sådan en ting omkring, det har jeg altid syntes var sjovt, omkring, at der var sådan en type hostemedicin i Finland, som selvfølgelig er det i Finland, ja, som var, og det var før 2. verdenskrig, som faktisk var indeholdt sådan noget morfin eller opium, I don't know. Og det får sådan en anekdotal præg her, for det er lang tid siden jeg læste, men som folk simpelthen var blevet vildt afhængige af, altså folk var, altså helt almindelige borgere var simpelthen synes, at fordi den der hostesaft, den var super super, du ved, så den var virkelig smertelindrende, ikke?
Og så havde man et problem, fordi så kriminaliserer du så senere, så vidt jeg husker på et tidspunkt i 40'erne, og det er sådan, det bliver sådan, folk bliver sådan rigtig, rigtig sure, ikke? Så jeg har altid, jeg må indrømme, jeg har sådan nogle ting med, at altså, jeg er ikke sikker på, at jeg vil acceptere det i forhold til cannabis i udgangspunktet. Jeg er nok også blevet mere skeptisk, end jeg har været tidligere af forskellige grunde, men i udgangspunktet vil jeg godt kunne se, jeg synes simpelthen, vi bruger for mange politiressourcer med kokain. Som vi kunne bruge på at straffe folk, der tog kokain. Ja, men altså, jeg ved ikke, man skal straffe folk, der tager... Jeg vil nok også sige, altså det der med eget forbrug. Altså, jeg har altid syntes, det var sådan en anyway. Nå, men det er en anden diskussion. Men jeg er fuldstændig enig i, at som ansvarligt parti på den måde, der er det i hvert fald ikke noget, du skal altså larme op om. Altså, det kan godt være, at du har nogle ting stående. Og jeg tror også, Enhedslisten i ret lang tid, ingen sammenligning i øvrigt, men de havde noget, altså de havde nogle ting stående med, at de ville opløse politiet og sådan noget. Nu er jamen, det tror jeg var deres politik i 2013. Ja, det ændrede de nemlig. Men jeg vil sige til Enhedslistens credit, og det er jo sjældent, jeg uddeler den slags herfra, så tror jeg ikke, det var noget, de gik ud aktivt selv og gjorde opmærksom på, at de havde stående i deres partiprogram. Der har sikkert været en fra deres magtfulde hovedbestyrelse, der gjorde det i ny og næ, men det gjorde partiledelsen ikke. Så jeg vil også sige umiddelbart, altså er det en kamp, som du har behov for at tage? Nej, det burde det ikke være. Altså uanset hvad du mener rent principielt om det, så i den position, som LA befinder sig lige nu, særligt hvor man har stået og samlet en frygtelig masse vælgere op fra Venstre, og formodentlig også det konservative Folkeparti, der tænker, at det her er det borgerlige, den borgerlige sikre havn, hvor der er en fornuftig, altså der er stabilitet, og der er fremgang, og der er en fornuftig ledelse og alt muligt andet, så altså, nej, det vil jeg nok ikke sige. Men jeg vil gætte på, og det er kun et gæt, altså det har jo været en podcast. Man siger jo alle mulige skøre ting i podcasten. Altså man kan jo sidde og sige alle mulige ting. Og det tror jeg måske, altså det vil jeg sige, det er ikke ting som forsvar eller noget som helst, men jeg vil, fordi det gør jo ikke sagen værre, fordi bordet fanger, når du er partiformand. Og det er jo så det, som den her sag i den grad jo også illustrerer. Men jeg kunne forestille mig, at forklaringen vil være, at du ved, så sidder man der og snakker med Kasper. Ja, ved ikke, stille og roligt, det ikke? Altså, jeg vil se det kloven, det der. Ja, ja. Ja, og man kan jo ind i Detektor og alle mulige forfærdelige steder, når man sidder ved det her eksakte træbord. Det var faktisk der, du sagde, at Ruk skulle brænde sådan noget selv i jorden. Nej, jeg sagde faktisk, at jeg hellere ville brænde Ruk ned selv i jorden, end jeg ville acceptere tilstanden i visse dele af akademia. Nej, men jeg synes, det der er så sjovt, det er også, at... der er jo flere af Alex Vanderslags politiske modstandere, både til højre og venstre, der sådan virkelig fremhæver det her. Altså, jamen, jeg mener virkelig, at han har dummet sig med det her. Ja, hvad er det heller ikke? Men det er også flere på Twitter, der bemærker og siger, at det er da påfaldende, at Peter Hummelgaard, han går ud og kritiserer det her. Og pludselig Anders Jespersen, der også sådan, er det koordineret. Men så kan jeg jo bare konstatere, at Tom Jensen jo så dagen efter min leder, skriver en stort set enslydende leder. Okay, jeg skriver så, det liberalisme på speed. Han skriver det liberalisme på coke. Ikke? Og det er jo så der, hvor jeg tænker... Altså, hvor jeg dog vil synes, at Toms var jo uendelig meget mere oplagt. Altså, jeg kan selvfølgelig godt se... Nej, men det er fordi, jeg skriver, at det er liberalisme, kokain... Nej, jeg skulle kalde det uansvarlighed og kokain og liberalisme på speed. Mm. Så jeg synes ligesom, jeg får sådan en ekstra, euforiserende effekt. Ja, det kan jeg godt se, men ud af det. Jeg synes, den rubrik uanset er lidt for langt. Men okay, fair nok. Okay, Mr. chefredaktør. Jeg kan godt mærke, at... Jeg har jo en kandidat. Ja, det er den der, du har... Det kan være, du kun har en bachelor i historie, men du har en kandidat i journalistik, i modsætning til os andre klarkører. Men jeg vil bare sige, altså jeg har det jo sådan, at når Martin Justensen sender sms'er med talking points, så altså jeg plagierer dem jo bare, inden de bliver slettet, ikke? Men jeg kan godt lide, Tom, han lige sådan giver den sit eget twist. Altså sådan, han skriver det lidt om, ikke? Og det må jeg bare sige. Ej, jeg vil jo sige, jeg vil, det, nu skal jeg sige, at det har altså ikke været det, jeg følte fuldt mest intenst, men jeg så Mads Korsholm, som jeg jo LA's kommunikationskampagnechef, han lavede sådan en eller anden opstilling af Socialdemokrater, der bare havde sagt det samme. And it was fun. Fordi ja. Altså... Jeg er klar over, at jeg tvivler på, at du får tilsendt deres talking points. Dem tror jeg dog, de holder til folketingsgruppen, eller hvem det nu er, relevante aktører. Men så det er ikke, fordi jeg sidder og mistænker dig for sådan ligesom at blive dirigeret af den store socialdemokratiske konspiration i retning af at skrive leder, selvom jeg naturligvis, skal jeg sige, rent fagligt, jeg kan ikke udelukke, at det er tilfældet. Men det var rigtigt, altså det var der jo, selvfølgelig var der det, altså selvfølgelig er der også siddet, det er også det der er jobbet, altså i det, altså, der skal selvfølgelig sidde det en anden på Socialdemokratiet, sekretariat, der har sagt, angribe, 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 så skulle man måske sige til
til de relevante twittører, at de skal måske omformulere de talking points en lille smule, ja, så det ikke er nærmest ord to identiske. Jeg vil bare kokain op i rubrikken. Altså, det er det, jeg vil, ikke? Nej, men jeg synes bare, at det er som vores udenrigsminister, som vi har citeret flere gange i aften, Lars Løkke, sådan, hvad var det, menighedsrådets studenterblad, eller hvad var det, det var sådan skolemenighedsrådets blad, som han mente, Berlingske var. Og der må vi jo så bare, det er sådan en form for sådan publicistisk horseshoe theory, at mig og Tom Jensen, vi faktisk er en del af sådan den samme socialdemokratiske anti-LA-konspiration. Tænk over det, Mikkel. Det er udelukkende, fordi du driver så inferiørt et lille borgerligt medie. Du slet ikke er blevet inviteret med i vores opulente... Altså, vi har kapper, og vi har masker, og hemmelige håndtryk, og sådan nogle ting der, ikke? Yeah. Sådan noget, du sidder derude og vandsmægter med dine bitcoin bros og sådan nogle ting der. Ja, men jeg kan godt se, at jeg skulle ud for det gode selskab, ja. Lev med det. Ja. Men det kan jo være, det er jo næsten for god en overgang til at gribe den. Hvad er det, der sker for Lars Løkke for tiden? Han lever sit bedste liv. Jeg ved ikke, altså jeg må indrømme, og jeg skrev det også i en Facebook-opdatering, og jeg tror folk har læst det, folk har i den grad også været tilgivet for at gøre som være en ironisk ting, at jeg egentlig roser ham for menneskeligheden i, at Løkke går jo amok på en Berlingske journalist, fordi Berlingske har lavet en artikel, der egentlig er, det er en utrolig lødig og fin artikel, der er ikke noget at komme efter, så Løkke har ikke noget at have kritikken i, men han er blevet sur over den alligevel. Og det handler om, at Arla har været i kontakt med Udenrigsministeriet i over flere omgange i forbindelse med den her Mohammed-sag, og der har været flere chefer, som har skrevet til dem osv. Så sidder Løkke ringer sig på eget initiativ til Berlingske, og får så fat i den her journalist, og nogle gange, ikke langt fra altid, men nogle gange, så er det ondeste, man kan gøre som journalist, det er jo bare at tænde mikrofonen. Og så sørge for at transkribere det fuldstændig ordret. Og det gør de jo så i forhold til Lars, der jo får et, altså simpelthen eksploderer, det er jo der citatet med Berlingske som et eller andet menighedsblad, han forstår simpelthen ikke pointen med Berlingske på noget som helst tidspunkt, hvilket jo i øvrigt er ironisk, fordi man kan jo sige, Berlingske har jo, altså det kan lykkes selvfølgelig godt være sur over i egen ret, men altså de har jo lige bragt en, eller hans insinuation er, at det skal være sådan et eller andet nationalkonservativt menighedsblad, ikke? Men Berlingske har lige et par dage forinden lavet den her virkelig dagsordensættende historie, der handler om, hvor dårligt vandmiljøet er. Og jeg ved ikke, meget kan man sige om borgerligheden, men vandmiljøet er ikke en af vores traditionelle mest højtplacerede mærkesager. Så har jeg heller ikke været for ondt. Og også, der er så uheldigt, at vi har aktier i Danske Bank, så vil jeg også sige, at Berlingske har i den grad trukket bukserne af nogle af vores dygtigste kapitalister. Ja. Thank you, Berlingske. Hvis det er storkapitalens lakajer, så they are really doing it wrong. Men pointen er bare, det jeg synes, der er så sjovt, det er, at Løkke bare virker så... Han virker bare så menneskelig. Altså, han virker bare som om, at du ved... Fordi der må jo have siddet med mindre det her 4D-skak på et niveau, jeg slet ikke, altså der er som min lille hjerne overhovedet ikke kan rumme. Altså så kan jeg ikke forestille mig andet, end at der har siddet, hvis Lars Løkke har sagt det til nogen som helst folk, at han lige ringede til Berlingske, hvad han ret skal være ret, det har han sikkert ikke gjort, men hvis der havde været en kommunikation, så ville han sagt, Løkke, nej, du må ikke ringe, giv mig den telefon, jeg løber ud i Holmens Kanal med den, ikke? men det gør Løkke ikke, fordi Løkke han er bare pissed. Altså, han er simpelthen så sur, ikke? Han går jo i, jeg kalder det Egon Olsen-mode, ikke? Ja. Og det er ikke første gang, han gør det. Fordi han gør det jo åbenbart også i forhold til en Zetland-artikel, som jeg kun har læst sporadiske uddrag fra, i forbindelse med placeringen af nogle vindmøller. Så du kan simpelthen ikke holde ud at læse en helt Zetland-artikel til ende. Den er så lang. jeg må indrømme, det er noget med den grønne om. Det er noget med vindmøller. Jeg synes simpelthen... Jeg er ked af at sige det, men det er det. Du er akademiker, Mikkel. Ja, det er der samme til at læse en goddamn Zetland-artikel. Jeg kan sagtens læse meget, meget lange artikler, men jeg synes simpelthen sådan noget med virksomheder og vindmøller, det synes jeg simpelthen er kedeligt. Så med den erkendelse, så tænker jeg, men jeg ved det ikke, altså jeg synes bare, det er vildt, at vi har, Berlingske så jeg jo også bemærket, også, det er jo selvfølgelig naturligt nok, det er deres journalister, som han har gået fuld balalaika på, ikke? Men det virker underligt, altså det virker sådan lidt, selv med Løkkes koleriske temperament i betragtning, det virker sådan lidt funky. Jeg ved ikke, om der er nogen dybere mening med det, men... Jamen, jeg tror, det der, at Løkke lever sit bedste liv. Altså, det er også blevet mærket flere gange, sådan...
Altså normalt, når han banner folk, ved, han har vildt dårlig sag af presset, ikke? Det er, han tørger med, at være til julefrokost, og de har siddet og mures over hele Thornings skattemand skattepapir, og så bliver han passet op af hende af Kvartrup efterfølgende og sådan noget. Men altså, jeg tror bare sådan, han er bare nået sådan et højere stadie, sådan et eller andet, hvor han bare sådan, nu er det bare lykke unleashed. Altså nu gider han ikke. Han gider ikke at høre på alle de der nulbonger. Jeg tror virkelig, du har ret i det, sådan Egon Olsen moment, det der. Altså sådan, nu har han sgu hygge hele sit liv, at alle os ligegyldigheder havde noget som helst at komme efter. Altså, han ved jo godt selv, han har ret. Og så er det bare irriterende, at han skal spille sin tid på sådan nogle gnallinger og hundehoveder og hængerøve og socialdemokrater og hvem der ellers er sådan. Altså, jeg tror ikke, at det er sådan et udtryk for nogen specielt sådan under, hvad hedder det, at han er i underskud. Altså, han virker til at have det ret fedt. Jeg tror, han nyder at være udenrigsminister. Han er statsminister, det er ikke det. Og det vil han da sikkert også forsøge på igen, ikke? Men sådan, ja, det, jeg tror, han har det fedt. Men det giver også mening et eller andet sted. Jeg mener, altså, okay, møgsager, bliver smidt ud af Venstre, ikke? Melder sin afgang helt ud af politik, bliver ansat i, hvad var det, går i sådan fedt at spille for en lobbyist, samtidig med han også er politiker, hvilket jeg synes, det var super dodgy, at man bare kunne. Men altså, så ikke desto mindre, så går han fra stort set ingenting i meningsmålingerne til at få 9%, blive regeringsparti og blive udenrigsminister med et parti, som han dybest set har opfundet til lejligheden, ikke? Ja, altså, og hvis man kan slippe afsted med det, så kan man vel også, altså, I don't know, så kan man vel også være lidt kolerisk i spalterne. Det er de facto nummer to i regeringen. Og man må bare sige sådan, jamen, altså, hvis alle hans andre, hans taktersager, hans underbuksersager, og ja, hvor skal vi stoppe? Altså, ikke har skadet ham. Altså, kommer der ikke til skade? Nej. Det tror jeg nu heller ikke. Altså, det tror jeg ikke. Jeg kunne se, det var meget sjovt. Jeg kunne se folk sådan på venstre, hvor de har taget hans karakteristik af Berlingske, og så er det bare sådan, for en gang skyld. Ja, præcis. For en gang skyld har Lars Lykke en pointe, så ja. Men nu er vi segwayer ind i ting, så nu er der, jeg har faktisk tænkt på omkring klima og miljø, Mikkel. Det synes jeg lige, vi skal bruge en time eller to på at høre dig i. Nej, igen, kæmpe anerkendelse af Berlingske, og der er sådan flot at arbejde med sådan at afdække det her med, at vores havbund bare er fucking død, for at parafrasere vores udenrigsminister. Og det må jeg om, det radikaliserer mig lidt, ikke? Fordi så hørte jeg debatten der med klima og sådan ting, og så har du de der landbrugslobbyister, der står og siger, ja, men det er også 1000 andre forskellige ting, og så er sådan forsker, der bare sådan, nej, det vildt er det bare jer. Det er totalt meget jer. Ja, der er også noget spildevand fra byerne og Østeuropa, det ene af det, men det er totalt meget jer, der gør det her, ikke? Og det er udelukkende, de har gode venner i Venstre, og det vidste man godt for 10 år siden, men så er de bare fuldstændig træneret, forhalet, at der skulle gøres noget ved sådan det her spildevandsudslip. Og jeg har det jo, jeg synes selv sådan noget med, at altså, det giver ikke nogen mening at flytte arbejdspladser ud af landet, fordi vi CO2-udslip bare et andet sted. Det er jo det samme, altså spildevandsudslip, altså kvælstofudslip, det er jo ikke bare det samme. Altså, der har jeg sådan lidt det der landbrug, sådan. Ja, jeg ved godt, at det tjener mange penge. Nej, fordi du mener, at CO2'en kommer trods alt ud, at de bliver distribueret over hele kloden. Det er hele verden, ikke? Men kvælstofudledningen ender i Limfjorden, ja, og Vejlefjord og så videre. Og det er sådan, altså, argumentet for, at hvis du begynder at sætte nogle krav til landbruget eller til industrien, så flytter de bare ud af landet. Det synes jeg holder, når det gælder industrien, fordi vi vinder ikke noget ved, at vores produktionsindustri bare flytter til Kina, hvor de udleder dobbelt så meget CO2. Men vinder vi heller ikke noget ved, at vores kvælstofudledere flytter til Polen og udleder os kvælstof der? Det synes jeg faktisk godt, man kan argumentere for, at vi vinder noget. Og selvom det også ender i Østersøen en del af det der, altså, så er det stadig bedre. For jeg synes, landbruget, jeg anerkender, de tjener rigtig mange penge. Og det betaler de også skat på, men de får fandme også meget i tilskud. Og det er jo bare sådan i Danmark, at forureneren betaler, undtagen når der er landbruget, der skal vi betale dem for ikke at forurene. Og der tænker jeg da bare, altså sådan en situation med gigantisk overskud på betalingsbalancen, hvor vi har en god økonomi, hvor vi har næsten fuld beskæftigelse. Jeg ved ikke, der er jo ikke nogen danskere ansat i landbrug længere, de hører så stort set kun udlændinge. Det er jo ikke, fordi folk ikke kan finde en anden job og sådan nogle ting der. Altså sådan, jeg begynder da at synes, at den godt kan tippe den der balance, hvor jeg tænker, at og de øvrigt sender alle svinene, de bliver sendt til Tyskland, så de bliver ikke engang slagtet i Danmark længere, så der er ikke engang danske slagteriarbejdere, der har nogen interesse i det, så der er danske maskinstationer og sådan ting der. Men hvad tænker du også? Altså, du er sådan borgerlig, selvfølgelig går du ind for, at vi skal gode vilkår for erhvervslivet og sådan ting der, men altså vi ødelægger vores fiskeri, for eksempel. Vi har ikke noget fiskeri i de kystnære, fordi det ødelagte det her. Det gør da også vores land sådan ret smadret. Altså sådan, er det ikke værd at begynde at overveje, også ud over den yderste venstrefløj og SF, altså om det her industrialiserede landbrug, hvor meget er det, vi vinder på det?
Ja, jo, altså problemet er lidt, at det må jeg sige, og det synes jeg også lidt, jeg indikerede i mit tidligere svar, det er, at det er et af de emner, som jeg ved forsvinder lidt om. Altså det gør jeg helt reelt. Altså jeg har ikke nogen affinitet, jeg har ikke sådan en glæde ved landbruget specielt, det er heller ikke for dit spørgsmål om, det generer mig specielt meget, så det er ikke sådan, og jeg ved heller ikke specielt meget om, hvad der egentlig foregår. Altså så for mig er det sådan mere en erhvervsting. Altså jeg vil sige, jeg synes egentlig, jeg er relativt, altså, hvis man kan sige, at det er, som du opstiller det, i forhold til de her, altså, det er jo særligt, som jeg opstiller det. Det tror jeg, der er nogen, der vil være. Anyway, hvis det er, vi har jo den her ekstremt intensive svineproduktion, altså, det er jo dybest set Danmark, som er i hvert fald et ud af de, hvis jeg husker rigtigt, hvis ikke det land, der har flest svin per indbygger på færrest kvadratmeter, så i hvert fald meget tæt på, ikke? Og der kan jeg jo, altså der er jo sådan, hvad kan man sige, altså, jeg vil i hvert fald synes, at de trade-offs, som man ser i forhold til det her med vandmiljø, og det er heller ikke, fordi jeg er sentimentalt, altså min karriere som sportsdykker er, altså kunne skrives på faktisk ikke nogen side overhovedet, nogensinde ever, ikke? Altså, så det er ikke, fordi jeg sådan oplever det som et personligt tab, men jeg kan godt se, at der er et eller andet med, at det her virker dybest set sørgeligt, at et område som Limfjorden og de andre indre farvande, altså det forekommer ikke mig som på nogen måde et meningsfuldt trade-off i forhold til det her, hvis det er svineproduktionen, der er den entydige grund til det, og det formoder jeg, det er. Altså igen, jeg ved simpelthen ikke præcis, hvor meget det er, men der er jo et eller andet åbenlyst, der gør det, ikke? Og det er jo kvælstofudledning, er jeg temmelig sikker på, som jo er koncentreret ret meget herfra. Så det er ikke sådan, fordi jeg tænker, at det vil være, altså, der er det, for mig vil der være et økonomisk spørgsmål i det, i forhold til, jamen, altså, hvor meget vil man miste på det, kan det gøres bedre, og forskellige andre ting, men i sidste ende, nej, jeg synes, det vil være absolut, altså, det er egentlig en af dem, hvor jeg sådan bliver mere sympatisk, også ud fra netop argumentet om, at hvis vi flytter for eksempel noget CO2-udledende produktion til Polen, og de så producerer mere CO2, og vi gør det, fordi vi vil undgå global opvarmning, altså så kan jeg godt se det kontraproduktive i det argument. Men jeg kan egentlig godt se, at hvis vi har nogle svinefarme, som ødelægger vores eget nærmiljø på en måde, som vi kunne undgås gennem forskellige tiltag, så vil jeg da ikke synes, det vil være nødvendigvis vil være en dårlig idé. Men altså, med det forbehold, der kan komme nogen og slå mig i hovedet med, at der er nogle super gode, vildt borgerlige argumenter for, at det ikke forholder sig på den måde. Men jeg sidder ikke og tænker, at det vil være noget, som jeg vil opfatte som et gigantisk tab. Så bæredygtigt landbrug, hvis I brænder ind med et massivt annoncebudget, så er jeg sikker på, at der er et borgerligt nemlig vil være håndgangende mænd. Jeg tror bare, at det her, det gør det endnu mere interessant, den der CO2-afgift på landbruget, der kommer her i løbet af det næste års tid. Og jeg ved godt, at CO2 og kvælstof, det er to vidt forskellige ting, men jeg mener stadig, det hænger sammen, fordi at jeg tror, fordi Venstre er så presset, så er den eneste vej at få Venstre og landbruget med på en frivillig afgift, eller en frivillig reduktion af CO2, det er at overlæsse dem med penge, altså med forgylde dem. Og der tror jeg, altså der er en eller anden grænse for resten af Danmarks tålmodighed, at jeg tror mange danskere, selv situation lige nu, hvor vi ser, at man skærer ned på velfærden ude i kommunerne, og der er skattelettelser det ene, ikke? Hvor nogle danskere vil være sådan lidt, altså for det første kan det jo ikke passe, at altså, hvis jeg hælder malingbøtter ud i kloakken, så er det mig, der skal få en bøde, så kan jeg betale for det, men de der landmænd, det skal vi betale for, ikke at forurene, men også, at det er usandsynligt mange penge for noget, hvor det, altså, at det er en national katastrofe, hvad sagde der med, at det var en tragedie, hvis der var en, der døde under corona, at nu er det også en national tragedie, hvis der er en eneste landmand, der sådan må dreje nøglen om, og der er jo ingen andre sådan brancher i hele Danmark, der, hvor man ser det på den måde, altså det er jo bare sådan, det er jo da ærgerligt, at du var bødiger, altså jeg er da sikker på, at du synes, du var fedt at lave tønder, eller du nittede ting, men det er sådan, det findes bare ikke længere. Der vil den borgerlige indvending jo her være, at det er en konsekvens af en form for statslig intervention, ikke? Men dankortet, det er vel også et eller andet halvstatsligt, som gør, at jeg ved, hvor mange bankassistenter, de pludselig er arbejdsløse, og Marshall-hjælp, og vi fik traktor, og jeg ved det, altså, det var jo en social massegrav ude på landet, med alle de karle, som mistede. Nej, det gjorde de jo ikke, fordi de fik jo bare et job et andet sted. Det var også det, sådan et mindre argument, det her med, at altså, er det en national tragedie, at der lukker et landbrug, at der er en landmand, altså, ja, det ved jeg godt, det er sikkert hans bedstefars gård, og alle mulige personlige følelser. Det er jo ikke, fordi manden ikke kan få job andre steder. Altså, det er jo ikke sådan, at det er et eller andet
ned på arbejdsløshedskøen og stå og lave ingenting eller sådan ting, der sådan, altså, erhverv omlægger sig jo, og jeg synes bare, at det, ironien er, at vi har et såkaldt liberalt erhverv, der er så pakket ind i VAT, og det ved jeg godt, det sådan ser de overhovedet ikke, de synes, de er for alle mulige utilstedelige og tilbørlige krav med sådan noget overhovedet, ikke, men sådan, nu hørte jeg bare den der debatten, ikke, hvor det sådan, altså, du kunne ikke engang få Venstres fødevareminister til sådan at anerkende præmissen om, at der var en enkelt landmand, der måtte dreje nøglen om på baggrund af det her. Mm. Og jeg er egentlig også, altså jeg ønsker heller ikke gule veste, og jeg synes også, at der er også en fare det der med, at folk, der godt kan lide spaghetti bolognese, de føler sig talt ned til, og alle mulige ting. Jeg er slet ikke en, der limer mig til asfalten. Jeg sidder der også som borger, og sådan lidt sådan, ej okay. Mm. Altså, det er altså ikke noget, vi siger ved nogen som helst andre brancher, ikke? Altså, det er sådan, du får da ikke nogen til at sige op sådan noget med, ingen journalist må nogensinde skulle skifte over et kommunikationsjob i det private erhvervsliv, på grund af den og den regel, vi laver her. Come on, altså sådan, på et frit marked må det bare være sådan, at der sker en forandring i sådan en erhvervssammensætning. Jo, men der er jo så den ting, at man kan sige, at det er jo ikke, altså det er jo på grund af, at du så vil lave en intervention. Men det er altså, alting, der, det vil man sige, altså nu nævner du jo selv, hvad det hedder, for eksempel altså journalist, der er jo mange ting, der bare skyldes nogle teknologiske landvindinger, der bare er sket, som ikke har været statsligt dikteret. Det er ikke fordi, jeg synes, det er så forskelligt, jeg synes heller ikke, det er illegitimt. Altså jeg synes, det er klart, at hvis du har en eksternalitet som landbruget påfører resten af samfundet, altså i kraft af den produktion, man har. Altså det, hvis dårligt havmiljø er en funktion af, at du driver nogle meget intensive svinefarme, så synes jeg, at det er rimeligt nok, at du pålægger landbruget og kompenserer, eller altså på en eller anden måde, at forholde sig til det, også statsligt. Altså det synes jeg, det er jo sådan, det burde være. Ikke? Det er også derfor, at jeg mener jo egentlig, at ideen om en, hvad skal vi kalde det, sådan universel CO2-afgift, er den rigtige løsning at gå. Så det er ikke fordi, jeg synes, der er noget principielt altså imod det. Men jeg tror bare, at forskellen er, at nogle ting er teknologiske, og det her vil jo så være en statslig intervention. Jeg tror dog ikke, det er det primære. Altså jeg tror også, det man skal være klar over, det er, at altså der er selvfølgelig nogle politiske ting, der gør, at Venstre agerer, som vi gør i den her situation. Og det er selvfølgelig, fordi der stadigvæk sidder en masse folk, ikke mindst i organisationen. Og der er sikkert også nogle enkelte sådan landbrugvælgere, der ikke er smuttet til Danmarks Demokrater endnu, som går op i det. Men jeg tror, der er en generel ting, som gør den her sag en lille smule eksplosiv. Det er, at jeg tror, landbruget har en stor, altså fylder meget i folks selvforståelse. På Amager, hvor vi sidder, fordi det er åbenlyst ikke tilfældet, men ikke alene så kommer størstedelen af Danmarks befolkning trods alt fra en landbobaggrund i hvert fald to-tre generationer tilbage, men i mange dele af det, vi kunne kalde det konkrete Danmark, så betragter man også som en del af ens kulturhistoriske miljø på en eller anden måde. Og derfor tror jeg også, at det er egentlig ikke, altså fordi man kan godt sige, at jamen, måske kunne de mennesker, der driver svinefarme, måske kunne de omlægge deres produktion til noget andet, eller, og så kunne de stadigvæk drive deres landbrug på en eller anden måde. Men det er også, jeg tror, der er mange, der altså, bliver tolket ind i, og nu nævner du selv Holland også, de gule veste, ikke? Altså det bliver tolket ind i en narrativ om, at der er nogle storbyeliter, som går efter alle de mennesker, der repræsenterer det traditionelle, ikke? Og det er det, jeg tror, det forestiller jeg mig også, at det er det, som Venstre vil være bange for at lægge sig ud med. Udover naturligvis, at der er nogle åbenlyse interesser i deres bagland organisation, ikke? Det anerkender jeg fuldt ud. Men min pointe er, at jeg tror, at sådan nogen som mig, at jeg anerkender fuldt ud, jeg er storby lidt, jeg sidder virkelig her ved, det er nok den fineste salon på hele ydre Amager, du finder. Fantastisk salon. Men jeg er nok en af dem, der sådan er mest venlig stemt over for landbruget. Altså jeg selv fra Vestjylland har masser af landbrug i min familie og så videre, men jeg begynder da at være sådan lidt der ved, når landmænd siger, ja, det kan godt være, så vi lige tvinger os til at betale for den forurening, vi laver, men så kan vi ikke konkurrere med folk i Polen, for de skal ikke betale for den forurening, de laver der. Så er der jo en stemme i mig, der begynder at sige, så skal vi måske flytte til Polen. Og den stemme tror jeg bare, altså når jeg har den, så er der rigtig mange mennesker til venstre for midten, der også kommer til at have den. Og jeg tror faktisk, at der også der er nogen til højre for midten, der også kommer til at have den. Men jeg kunne godt se, altså jeg tror egentlig, at der er også et betragteligt borgerligt segment, som sidder og tænker, når man ser billederne af død havbund, så sidder man og tænker, det her, det går ikke. Og det var egentlig også det, altså det var nogle af de samme billeder, man så tilbage i faktisk i 80'erne, i forbindelse med indførelsen af vandmiljøplanen. Så lavede man en frivillig ordning. Ja, men jeg mener faktisk, du fik rådet bod på noget af det, der skete i kraft af de der vandmiljøplaner, men altså tydeligvis ikke nok. Men jeg tror bare stadigvæk, at det er jo, altså, så kan du jo sige, ja, når du er fra Holstebro, og jeg er fra Aarhus, og vi har et eller andet, men vi er jo ikke, altså, vi er jo ikke, vi er jo ikke en del af,
Det er jo rent nok. Men vi er jo ikke, altså det er jo ikke, altså jeg tror bare, man meget nemt kan komme til at kunne se nogle brudlinjer som en konflikt, hvor man gik ind og sagde, right, nu lukker vi for svineerhvervet fuldstændig i Danmark. Altså der tror jeg ikke nødvendigvis, at man vil se det på den måde, som man kan sige, at det vil være sådan en rationel kalkyle, som du udlægger det som. Jeg tror, man vil risikere at kunne se det som værende et led i en betændt kulturkonflikt, der vil være uhyggeligt polariserende. Men det går begge veje. Men tror du, det gør det? Tror du egentlig, der er særlig mange, altså udover, altså som ikke i forvejen stemmer på sådan nogle partier, der ligger til venstre for midten og har alle de fornuftige holdninger i forhold til vandmiljøet, som i de større byer kommer til at blive radikaliseret af det her i den modsatte Ja, det kunne jeg godt se, altså, og jeg tror, at den stemme, som jeg selv ser mig en del af, som er til venstre for midten, men er stadig meget optaget sådan som arbejdspladser og så videre, altså, at den mister sympatien med landbruget. Altså, den har sympati for Aalborg Portland og sådan ting, men den har ikke sympati for landbruget længere. Jeg er også en af dem, jeg synes, at slagterierhvervet er et hæderkronerhverv. Jeg elsker, når der er danske slagteriarbejdere, men hvis de alle sammen bliver fyret, fordi de skal køre til Tyskland, og vi bare står tilbage med gylden, synes jeg ikke, vi vinder på det. Og samtidig kan man sige, at der er nogen sådan lidt mere mindre businessorienterede venstreorienterede end mig, som kan også blive radikaliseret af det her. Og samtidig så tror jeg altså også, at der vil være nogen borgerlige, og så kan vi gøre grin med dem som hattedamer og storbyliberale, og hvad vi ellers plejer at komme med sådan sarkastiske billeder. Jeg tror også, der findes, altså, det tror jeg er ret reelt. Altså, jeg tror, at når du ser det her, fordi det var, altså det må jeg sige, igen, jeg synes, det var en virkelig fornem artikel, Berlingske lavede, og det var næsten det mest intuitivt simple journalistik, du næsten kan lave, men naturligvis utroligt teknisk svært, altså hvor du faktisk visualiserer, hvad er det, det her betyder? Ikke? Hvad er det, hvordan ser det visuelt ud? Her har vi Danmarks havbund, som den siger. Det var virkelig, virkelig fornemt. Men jeg tror, der er mange borgerlige også, der sidder, uanset om de bor på landet eller byen. Altså, der er jeg ret sikker på, at der vil være en del, der sidder og tænker, det her, this will not stand. Men om det betyder, at man er villig til at gå ind og sige, okay, så lukker vi det svinerhverv, som trods alt både kulturhistorisk... Men jeg regulerer det hårdt. Ja. Jo, men altså, jeg er jo ikke, fordi jeg forestiller mig, at Tom Jensen han kommer til at lime sig selv fast til asfalten. Mange andre ting, han kunne lime sig selv til asfalten i vrede frustration over. Jeg tror bare, mange borgerlige vil også tænke, masse good riddance. Altså sådan, I truer med, at I lukker, jamen så luk. Altså, vi er ligeglade med det. Og lige nu er vi bare meget bange for sådan den reaktion, der kommer fra landbruget. Vi er meget bange for, hvad der kommer til at gøre ved Venstre. Jeg tror jo også, at det her kan også gå ondt på Socialdemokratiet. Fordi der er stort lidt Socialdemokratiets bagland, som vil være sådan, nej, altså I skal ikke tage vores skattekroner og forære dem til folk, der sviner så meget. I går alt for langt, I skal være meget hårde ved dem, og der tror jeg, at den grad også, Pia Olsen Dyr, hun skal nok stå klar til at opsamle de folk her. Altså det er sådan, vi er jo enige om, at politik handler om at bygge alliancer. Altså du skal have en kritisk masse af folk, der sådan kan se sig selv i dit projekt og dit program. Jeg tror bare, at med de her Berlingskes fremragende journalister, de her billeder her, så skrumper den forståelse for landbruget drastisk. Og at jeg tror, at det kan blive både et problem for dem op til CO2-beskatningsaftale, men at det, ja, det tror jeg faktisk, at, som sagt, det bliver et problem for Socialdemokratiet, det her. Jeg tror, at Socialdemokratiet kan få rigtig svært ved at stå inden for den aftale, som de kommer til at lave, som kommer til at være meget, meget generøs. Ikke hvis du spørger landbruget, selvfølgelig, men i resten af Danmarks øjne, så kommer den til at være meget, meget generøst. Du skal købe for eksempel de her lavbundsjorde, altså sådan, priserne er jo gigantiske, og det øjeblik, at du begynder at tale om, at du kan købe de her lavbundsjorde, altså jorde, som er sådan super marginale, men du kan få rigtig meget ud af dem, hvis du lægger dem brak, så kommer de her landmænd jo bare til at sætte priserne absurd meget op, og så vil Ekstrabladet kører sådan nogle historier om en eller anden landmand, der var totalt falleret og udulig og skyldte penge i højre og venstre, og nu har han bare fået en kvart milliard af staten, og nu fyrer han den af på routers eller sådan ting der, ikke? Det tror jeg, nogle danskere vil være sådan lidt sådan, det æder man med bistandsklienter på guldrendede ordninger og det der. Men tror du virkelig, altså der tænker jeg, der må man jo sige, det er jo ikke, kunne man jo være sådan helt kontrafund og sige, jamen det er jo ikke første gang, en regering har lukket et landbrugserhverv så. Og det er jo ikke noget, der så ud, som om det havde, altså det, og det var også en ret dyr affære, hvis jeg husker rigtigt. Altså det var det legit, men det er jo ikke som om, at det har været noget, som... Men det er jo også peanuts i forhold til det her. Der taler vi hundredvis af millioner. Altså, milliarder. Ja, hvis du købte de her lavrundsjord og sådan ting, altså der var ingen vej med det en milliard. Nej, men det kan du vel. Men det, altså, det er vel ikke den slags penge, som der... Altså, du kan ikke slå et hul i... Altså, jeg mener, hvor skulle... Altså, hvis vi taler 100 milliarder, så er der vel ikke noget sted, du lige kan finde dem på, selv med hvad det hedder, de gunstige prognoser op mod 2030 og alt muligt andet. Der er vel ikke noget sted, du kan finde 100 milliarder. Det er over flere år, og sådan ting der. Ja,
men er det, her spørger jeg fuldstændig udvidende, så der kan du jo enlighten me, men er det, altså, er det virkelig så store summer, du snakker om? Fordi, så, kan jeg da godt se, hvis du kan lave, altså, dividere det ud, og så sige, at jamen, prøv, du kommer til at betale 4.700 kroner per år ekstra for at subsidiere dansk landbrug, eller bare 2.000, eller sågar 1.500, så kunne jeg da godt forestille mig, at der kunne være, altså hvis det var det, det kunne jeg godt se, at man kunne føre nogle effektive politiske kampagner på. Men... Det må vi jo se. Jeg tror i hvert fald, at for eksempel partiet som SF vil gøre sit yderste for at føre den kampagne, og sige til de socialdemokratiske kernevælgere, at nu skal vi høre, at vi kunne have fået en meget renere natur, og flere penge til velfærd, ja. Og I kan godt lide velfærd, I kan også godt lide ren natur, kan I ikke? Jo, det kan I rigtig godt lide. Hvis ikke, at Mette Frederiksen, hun var så omsorgsfuld, måske skulle hun have mere omsorgsfuld over for de offentlige ansatte, og lidt mindre over for Jakob Ellemann. Altså, de skriver lidt sig selv nogle af de her sådan, talking points, ikke? Men det bliver spændende at se. Jeg tror, at vi løb tør for emner at konversere om. Ja, hvad var det jo? Tirsdags vi så sidst, og så meget er der måske der ikke sket på... Formodentlig ikke. Selvom der jo... Det var, kun svært. Det var dog kun svært, vi snakkede om der. Ja, der er sket meget. Men ja, det er jo trist, at de spændende emner skal være nogen, der har så katastrofale og tragiske konsekvenser for virkelige mennesker. Og vores sympatier går jo herfra til israelerne, ikke landbruget. Ja, men også til, vil jeg jo også sige, til alle de civile i Mellemøsten, der kommer til at lide på baggrund af det, sådan nogle idioter har sluppet løs her i dag. Så mange var ordene i dagens udestue. Mit navn det er Mikkel Andersen, og Niels Jespersen sad ved den anden mikrofon. Jeg skulle til at sige noget andet, fordi jeg laver en anden podcast. Så jeg vil kalde dig for Rasmus. Nej, men jeg er ikke Rasmus Ulstrup. Jeg har godt bemærket, at du er utro med, lille kort med dit inferiøre produkt. Men det er jo ikke den ægte udstue. Sagde menighedsrådsmagasin redaktør Niels Jespersen. Og husk, hvis du har synes det, som vi har lavet her i udstuen, er super fantastisk, så skal du gå ind på samtlige platforme, hvor man kan rate og give os det maksimale antal stjerner. Og hvis du synes, det var virkelig dårligt, så skal du bare sidde stille og vente på næste udgave, der bliver langt bedre. Tak for den her gang.